Halløj. Jeg tænkte, jeg vil starte Little Big Planet på samme tid, som jeg startede streamen. Men det lykkedes ikke, så hvorfor kommer jeg ikke op på preview? Goddag, Stream Elements. Det er godt at se dig, men nå, okay, nu er der to. Nu, jeg har sat to bots op, nu går de begge i gang. Men undskyld mig, hvorfor fanden er jeg ikke live? Jeg kan ikke se min preview, hvad fanden er det for noget? Hallo? Unstable, er den unstable? Der står en unstable. Hvad skal det betyde? Ej, det skal fixes. Ej, panik. Panik squad. Prøv lige over. Gør det sådan her. Prøv lige min OBS, så jeg kan se. Og det virker ikke for en skid. Prøv lige at vente. Jeg flexer lige min seje Opas baggrund i et stykke tid. Jeg skal tænke på, hvor fanden er den unstable? Tisse i bukserne. Steam, det lukker vi ned. Hvad fanden mener du med unstable? Du kan kraftedeme selv være unstable. Det eneste, der gerne må være unstable, det er det fordi, jeg har sådan... Når jeg kun en browser tab åben, hvorfor står der Brave Browser bruger så meget? Hvad fanden er det for noget? Kraftedeme ikke okay. Prøv at, er det bare streamet? Nej, jeg har sgu da ingen dropped frames, hvad fanden? Står han og siger, at den unstable, det kraftede mig ikke unstable, din lille fis. Fisebrud. Sådan der. Bum. Klip. Okay, nu snakker vi spillet. Er jeg fucking klar? Men, vi skal også lige sætte promovære, fordi det skal man jo. I disse, in these trying times. Jeg vil spille Little Big Planet 2 samme ting som sidst. Eller nej, ved du hvad jeg skriver? Dripstream. Fordi det er det her stream i dag. Det er fordi jeg har været til konfirmation i dag. Så jeg tænkte det ville være sjovt, hvis jeg beholdt min konfirmationsdrej på. Det var lidt komisk. Drømme. Fantasier. Fucking god intro. Den kan vi lige se, mens jeg selv rummer. Når livet fører dig tilbage til nu. Fra det atomiske til det galaktiske danser og violer de op. Hvorfor går jeg ind på en anden HDMI? Det skal jeg ikke. Jeg er inde på den rigtige. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er fordi, jeg er ikke inde på OBS. Sådan der. Og nogle gange. Ej, vi hører ikke at se den hele. Det er dumt. Okay, jeg er klar til noget Die Hard, Hardcore, Little Big Planet. Konfirmationsstream. Er du klar til mere fart og tempo? Shut up. Brug for at lave noget meningsfyldt. Jeg havde en meget middelmådig konfirmation. Eller det var ikke min konfirmation, det var en andens konfirmation, det var min kusine. Og det var ikke hendes skyld, det var middelmådig. Det var fordi, der var den her... Hun er 6 år gammel, så hun ser ikke streamen. Hold din kæft, jeg prøvede at forklare min konfirmation, okay. Der var den her fucking 6-årige, der blev ved med at irritere mig, så hun blev ved med at røve i min arme. Det var skide irriterende, og jeg blev med at sige ting. Altså, det var, som først så var det leg, men så begyndte jeg faktisk at blive bekymret mig for, om hun ville sådan... vride i min finger. Jeg har allerede sådan en musehånd og sådan noget, så jeg ville ikke have, at hun fucking griber i mine hænder, altså. Og så sagde jeg til hende, at hun skulle stoppe. Så blev hun bare ved, og så troede bare, det var en leg. Og så var jeg bare sådan, bro, det foregik i sådan 10 minutter. Kræftet mig til at... Affyr honningkanonen med X, og skyd din vej ud i friheden. Ingen fanger, ingen noget. Det kan godt, men med X. Og hvad? Så er det sådan en lille... Og hvad? I sidste gang, der sagde jeg, at jeg måske skulle spille Ikaluga på stream, men det her, det er jo egentlig bare Ikaluga, næsten. Det er det jo bare. Essentielt. Sejr Ikaluga. Hvorfor spille Ikaluga, når man kan spille Little Big Planet Ikaluga?
Og efter sidste stream, ikke? Så fik jeg tanken, kan det være, at jeg skal købe fucking Dreams på PlayStation? Det er jo det nye... Altså, Little Big Planet serverne er jo lukket ned. Men Dreams... Det kører jo stadig. Der kører serverne stadig. De har stoppet live support. Men serverne er ikke døde. Men det kan måske også betyde, at serverne vil dø meget snart. Men så jeg, det koster 300 kroner, og jeg tænker, det er ikke lige en god pris for et spil, hvor live support, hvor de har sagt, at live supporten er død, og de kommer til at lave flere opdateringer eller noget som helst. Så hvis jeg kan finde det på tilbud eller andet sted, så måske. Ej, ved du hvad, jeg skal også finde det fysisk. Hvis noget som helst, så skal jeg finde det fysisk. Fordi jeg er sådan en rigtig fysisk gamer. Det vil jeg gerne være. Oh, hvad? Halløj, gangster dog. Den kommer ind med en vejen boom sound effekt. Goddag. Fuck. Hvad så dør, man? Halløj. Jeg dør. Men er det en god ting, fordi... Nej, det er ikke en god ting. Okay. Jeg sidder her og diskuterer, om jeg skulle køre Dreams. Men Dreams er sådan lidt halvdødt. Og det koster 300 kroner, så er sådan lidt... jeg er nok lige stå bag, hvad jeg mener, altså, ikke? Der er nok... Bedre spil at spille. Ja, yeah, not worth it, nemlig de har lukket serverne ned. Nej, de har ikke lukket serverne ned, men de har lukket for live support, så de lukker nok snart serverne ned. Men det er i hvert fald, altså, jeg tvivler lidt på, at de laver endnu en... Skab din egen baner ting som Little Big Planet. Så altså, det kan være min sidste chance for at genopleve Little Big Planet magien. Der er selvfølgelig meget Mega 2, men så skal man have en Switch. Og det har jeg ikke. Jeg havde faktisk, det er sjovt, jeg havde en fuck. Jeg havde en Switch Lite engang. Men den kan man ikke rigtig streame på. Og det var ikke derfor, jeg solgte den. Jeg solgte den, fordi jeg købte en Steam Deck, og så kan jeg bare emulate alle Switch-spillene alligevel. Så hvad fanden skal jeg bruge en Switch Lite til? Altså... Og hvis man skal spille online... Jeg hader konsolgaming generelt, fordi man skal kraftigt betale for så mange ting. Og så skal man betale for at gå ind på serverne, så jeg kan spille de der skide fucking Mario Maker 2-baner. Så skal man betale for online medlemskab. Hvorfor kan du købe en Steam Deck? Fordi de fucking... jeg synes bare, produktet er nice. Jeg ved ikke om... Altså... Jeg har allerede en PC. Og jeg har den faktisk brugt overraskende meget. Da den kom ud... Der synes jeg, at det her er simpelthen det sejeste produkt nogensinde. Og så købte jeg den. Jeg købte den billige version. Og jeg er rigtig glad for den, faktisk. Den er rigtig god, fordi jeg er jo sådan en Jackbox Party Pack entusiast. Jeg ved ikke, om du kender det spil. Men hver gang jeg er til en fest eller sådan noget, et eller andet sted, så kan jeg bare sige, Yo, har en projektor eller tv eller et whatever. Og så kan jeg tage min Steam Deck og min dock og min HDMI-kabel ud af min taske, og så kan jeg sætte Jackbox op, og så bliver festen 100 gange bedre. Altså, det er lidt sejt, synes jeg. Det kan man score popularitetspoint på. Ikke at det er sådan det hele, altså det er også bare fordi det er fucking sjovt at spille Jackbox. Men det er lidt sejt, altså. Skal jeg sip? Yes. Javel. Jeg sipper fra min... Ej, det er så fucking blokerende med greenscreenet. Prøv at hvis jeg ryster den rigtig meget. Så ryger alt CO2'en ud. Hvad fanden det for noget? Global opvarmning. Hvor fanden kommer jeg fra? Jeg er også rigtig glad for min Steam Deck, fordi det er så nemt at emulate på. Det er faktisk overraskende nemt. Man skulle tro, at det var skidesvært, fordi det er Linux. Men der er en, der har lavet sådan et script, hvor den installerer alle... Måske. Jeg har faktisk ikke skrevet til dem endnu. Jeg tænker, jeg venter til, at jeg får mindst 5 serier gennemsnit måske, fordi det er jo sådan noget, de kigger på. Det var faktisk også derfor, jeg blev sponsoreret af Raid. Det er fordi, at jeg havde en stream. Min sidste stream, inden jeg blev bandlyst, det var en Gartic Phone stream, og der var der sådan 10 bots, jeg joinede, så jeg havde 10 serier gennemsnit.
Og jeg tror, det er derfor, de sponsorerede mig. Jeg tror, hvis jeg ikke har været bandlyst, så vil jeg ikke have blevet sponsoreret af Blade Shadow Legends i det hele taget. Så det kan man vel sige er en god eller noget ting, men jeg tror der går lidt tid før jeg bliver sponsoreret af Blue Kill. Men ja, der er nogen der har lavet et script til Steam Deck'en, hvor den installerer sådan alle emulatorer, som du skal bruge automatisk. Og den laver sådan nogle folder til ROMs, og den konfigurerer det hele, og den laver sådan noget, så du kan se det i din big picture mode, så kan du se alle din ROMs. Og det er jo 100 gange nemmere end det er på PC. Altså på PC der skal du se at skrive alt det der kode selv til din fucking, altså Steam ROM Manager, det er skide kompliceret på PC. Jamen hvad fanden skal jeg gøre ved det der? Nå okay, nu dør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Og så skal jeg skyde de der to. Men sådan helt ærligt, kan du sidste gang der snakkede om Ikaruga? Det her det er jo altså det ligner faktisk, det minder fuldstændig om en Ikaruga boss. Lige ud fra bogen af. Det ligner den der i chapter 2. I slutningen. Hvor der er det der to... Jeg ved ikke om du har spillet det, men der er sådan en... En boss i toeren, der ligner den her meget. Den er også fucking svær. Jeg fucking elsker Ikaruga. Godt spil. Fantastisk spil. Og ved du hvad? Ved du hvad? PlayStation 3, by the way, nu når vi snakker om PlayStation 3, det gjorde vi ikke, men jeg spiller på en PlayStation 3. Jeg har købt en PlayStation 3 mere. Og så kan man sige, det er fuldstændig spild af penge, men den er bagudkompatibel med PlayStation 2 spil. Og det er den her ikke. Så det er jo altså. Så kan jeg har en masse PlayStation 2 spil, som jeg ikke kan spille på Steam nu. Og som jeg faktisk ikke kan spille i det hele taget, fordi jeg har ikke en PlayStation 2. Så jeg tænker, når jeg har færdiggjort lidt Big Planet i hvert fald, fordi savesne er jo på den her, så tror jeg, at jeg sælger den her PlayStation 3 og skifter den ud med den nye, som er bagudskompatibel. Det er fucking fedt. Og så har jeg også købt en kopi af Crazy Frog Racer til PlayStation 2, og det glæder jeg mig rigtig meget til at spille. Det ved jeg ikke, om du så, at jeg skrev i Botlys chat, men jeg fik det sådan relativt billigt. Og det er jeg meget begejstret over, fordi jeg troede, det ville være sådan mega eftersøgt, og så kostede det sådan 50 kroner. Jeg troede, det ville være sådan et meme-spil, der kun var sådan tre kopier af i verden eller sådan noget, men det var det ikke. Det var fucking populært. Der står stadig, at jeg kan skyde med X. Hvad fanden er det for noget? Helt ærligt. Jeg sveder. Men vinduet er åbent, så jeg kan ikke rigtig gøre mere. Globetrot og strakt. Avalonien og Tension. Oh my god, vi klarede Avalonien. Åh, oh, hvad? Åh, oh, så fik vi ligesom baggrunden. Åh, men har jeg så et Avalon skin? Åh, oh, hvad? Jeg kan klare mig ud til Kalle. Man boob sound effect. Meget passende. Meget passende man boob sound effect, fordi altså det er meget bemærkelsesværdigt, at nu kan klemme som Kalle, som er min yndlingskarakter i det her spil. Nu i hvert fald. Åh nej, jeg kommer for sent, eh? Jamen lidt, min blommetærte. Store rumskib er ødelagt. Åh, nu virker det! Oh my god! Klip ting virker, det virker sidste gang. Jeg lige fikset det i mellem streams. Den største opfinder, der nogensinde har levet. Hvem? Han er jo Billigat. Han er i Evas galehus. Han blev angrebet og smittet af en fedtsyg på min fabrik. Det er sikkert ikke så slemt. Jo, han er skam helt fra den. Og det er min... Han er en ond lille mand. Vi må have ham ud derfra. Mester, er du med os? Godt, så er det nu. Og det er mig, jeg troede det var Kalle. Holy shit, jeg tænkte, hvorfor går Kalle det op? Men det er mig. Jeg elsker også bananen. Ja, jeg så du skrev på min tagelig-tip-video. Det er ærligt talt, hvis jeg skal være helt ærlig, det er ikke en af mine bedste videoer. Det var sådan en video, jeg lavede, fordi jeg tænkte, tagelig-tip, det er hip.
Og det får mange søgninger. Men jeg har i hvert fald lavet bedre videoer. Men det er stadig god. Og jeg er glad for, at du kan lide den. Jeg elsker banan. Og jeg spiser den hele dagen sammen med min klan. En sygeplejerske, et træ og en and. Jeg kan ikke huske nogen. Jeg kan ikke huske, hvordan Eva ser ud. Jeg kan ikke huske, hvordan karakteren ser ud, baseret på deres navne. Det synes jeg ikke, jeg ser. Selvom jeg var kæmpe Little Big Planet fan. Jeg kan overhovedet ikke huske den del af spillet. Måske kan jeg huske andet, det ved jeg ikke. Ja. Den lavede jeg også. Den lavede jeg også. Jeg lavede den første, da jeg var 12. Og så lavede jeg en 2 næsten lige bagefter. Og så lavede jeg en 3 lidt senere, sådan et halvt år efter måske. Og så blev de sygt populære blandt mine klassekammerater. Og så var de sådan, du skal lave flere Dolph, du skal lave flere Dolph. Så lavede jeg en 4. Der var sådan lidt skrald. Og det var endnu mere skrald, fordi jeg havde puttet, originalt så havde jeg puttet Pickle Rick som thumbnailen. Og så når folk ser en video om Dolph, og så står der bare Pickle Rick, og så tænker jeg, hvad fanden det for noget, ikke? Og så senere så ændrede jeg den til Dolph i thumbnailen. Og så fik den bare sygt mange visninger med det samme. Det var fantastisk. Åh, hvad sker der her? Okay, men vi skal bare hente... Men det er lidt mærkeligt, men de får visninger! Åh, gracias a Dios. Altså... Det er en mand, der har brug for hjælp. Han har spist alle sukker, han prøver hele tiden at slikke på sine øjenlåg, og nu... Nå... I må hjælpe mig først, hvis I vil. Det er meget sjovt udtaget, det der. Det er helt varm og glødende. Ikke kold og... Han slikker på sine øjenlåg. Det lover jeg dig, kalendermanden. Jeg sov slet. Ja, jeg havde en fase, da jeg var 12, hvor jeg sagde sovs hele tiden. Jeg var lidt spøjs. Jeg har haft adskillige af sådan nogle faser, hvor jeg bare sagde det samme ord hele tiden, og så sovs, det var en af dem. Hvis jeg nu havde været sej og tænkt fremad, så ville jeg have gjort så, der stod sus i stedet for. Og så ville det være en syg Among Us reference. Som var populær på et tidspunkt, i hvert fald senere. Hurtigt kravle op i træet på en af de kålorme. Det skal jeg nok. Hvilke kålorme? Er det en kålorme? Og det skrig, der er i Dolph 1'eren, det er også mit skrig. Det var bare mig, der skreg ind i mikrofonen. Det er meget sjovt. Det ved jeg ikke, om folk ved. Jeg er faktisk ikke sikker på, om folk ved, at det er mig. Men det er mig, der bare skreg ind i mikrofonen. Men hvordan kom jeg herop? Nå, jeg kan godt gå opad, okay. Ej, så var der en lille ting. Ja. Ej, ærligt talt. Selve dialogen i Dolph 1, det er et af mine yndlings i hele sagaen. Altså, det er grund til, at jeg har lavet så mange. Det er, fordi jeg har prøvet sådan... genopstå den energi fra etteren. Altså det er bare ikke sådan noget, man ser i nuværende film. Altså i Hollywood, der giver alt det de siger, det giver så meget mening. Altså hvad fanden er det for noget? Så prøver jeg at komme her og lave en forskel, og så blev det bare så perfekt, og så kunne det blev simpelthen umuligt at genskabe. Det er story of my life. Story of Dolph. Men sådan, det er sjovt. Jeg ved, det har du nok indset, men jeg synes, altså, ærligt talt, det sjove ved etteren, det er sådan, et pindsvin er en pindsvin med pink på ryggen, og så sådan, ja, det er det jo. Og så sådan, haha. Og hvad fanden er det, de ellers siger? Det ligner et sygt samleje mellem en pindsvin og en pindsvin, og så sådan, ja, det er nok, altså, det som man laver, altså... Det giver mening! Ikke?
Og det er sjovt, fordi det han originalt sagde, det var sådan en lille syg sammenhæng mellem en hamster og en dum kaktus eller sådan noget. Og så altså og så siger han bare pindsvin. Det er sjovt. Jeg tror ikke engang jeg havde tænkt over, at det var sjovt, dengang jeg lavede det. Så det kom bare sådan, det kom fra et instans af, altså jeg var så uskyldig, at jeg ikke engang kunne se the funny kom bare til mig. Det lyder sådan mega ego, men det er en vis, tror jeg. Hvad sker der nu? Det var ikke særlig svært, måske eller negativitron ikke så sej endda. Ej, hvor sjov. Det er fordi hun er spanjol, og så siger hun L-negativitron. Så fordi, ja. Det er som man ved, man må gerne sige spanjol, ikke? Det må man gerne, ikke? Jeg tror, der er nogen, jeg har snakket med nogen, hvor de blev sådan stødt over, at jeg sagde spanjol, men det kan godt være, skal jeg sige spansk i stedet for, det ved jeg ikke. Det er som man ved, hun er spansker. Nu bliver jeg i tvivl. Jeg forvirrer mig selv. Næste bane. Ildfluer en farlig blad. Er det reference til bøger eller sådan noget? Det kan godt være, det var reference til bøger, da de skrev det på engelsk. Nå, lille ven, du må rydde vejen til porten ind til mit galehus. Du skal bare lige forbi de pyromaner. Jeg ved, at du kan klare det. Du er så modig. Jeg kan godt være modig. Det var ikke mig, det var den anden. Selvfølgelig kan du det. Afsted med dig. Vi følger efter. Okay. Det er min far. Ikke snak til mig eller min søn igen, eller noget. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle bruge at klistermærke der, men... Den her bane kan jeg godt huske. Tydeligt. Den sidder stadig inde i mit hoved et eller andet sted. Fra da jeg spillede som ung mand. Ja. Jeg vil høre noget andet. Jeg ved ikke, om du var helt fra starten, Gangster Dog, eller om du stadig er, men sådan... Hvad hedder det? Hvad fanden jeg skulle sige? Jeg har været til konfirmation i dag. Og det vil jeg normalt... Det vil normalt ikke sådan være sådan et kæmpe problem, fordi jeg kan godt lide sådan sociale sammenkomster. Men hvad hedder det? Hvad skulle jeg sige? Nå, jeg tog ikke mine piller i morges. Jeg tager normalt medicin for ADHD og autisme og sådan noget. Så... Sådan... Altså... Jeg blev sådan lidt... Sådan... Overskud var der ikke rigtigt, og så blev det gjort værre af, at der var sådan en der var sådan en pige, der rev i min arm hele tiden. En jeg ikke kendte. Det var min kusines mors søsters datter, eller sådan noget. Eller brors, det ved jeg ikke. Det var sådan den anden side af familien, hvor jeg kender nogle af dem. Ja. Så jeg er sådan lidt død i dag, men det kan godt være, at jeg ikke er død alligevel, fordi jeg synes ikke... Eller i starten af stream, der ved jeg ikke, at jeg er ikke særlig død, men nu kan jeg godt høre på mig selv, jeg lyder sådan lidt smart ud. Og jeg sagde til mig selv i går, fordi jeg vidste godt, at jeg skulle til konfirmation, ikke? Så jeg sagde til mig selv, hvis jeg har overskud til det, så streamer jeg. Og det har jeg. Sådan okay meget. Ved du hvad? Dog. Tror jeg lige, jeg åbner et vindue, fordi jeg begynder at skulle have spredet lidt. Bum. Sådan der. Der er meget varmt herinde, når man har sådan en blæser på og sådan noget. Det er sindsaftale. Nå. Du. Hvad er det, jeg skal her, egentlig? Når jeg skal hoppe derop, jo. Når jeg skal bruge det som sådan en katapult. Okay. Skal bruge det som en katapult. La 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 la. Prøv at vende, sådan her.
prøve ind. Jeg ved ikke, hvordan man lige gør her. Hej, skal jeg gå et andet? Er det en helt anden vej, jeg skal gå, eller hvad? Det kan faktisk godt være. Skal jeg herop, og så gøre et eller andet? Der er ikke et eller andet til venstre i mørket, jeg skal gøre. Det, jeg tror bare, jeg skulle herover. Smart, smart. Cool nok. Og hvad? Så fik vi sgu fat i en klo. Og hvad, og hvad, og hvad? Vent, hvordan fanden... Nå. Så, okay. Så jeg skulle lige, selv lave sådan en lille finte der. Jeg gør sådan her. Hvad? Samler alle præmiebollerne op, mand. Hold da kæft, mand. Så gør jeg hernede. Easy. Men kan jeg... Jeg tror, der er noget at opnå deroppe. Faktisk. Jeg ved ikke, hvorfor den altid ryger af. Det er faktisk lidt irriterende. Sådan der. Nå, det er fordi, den når dertil. Så jeg kan ikke gå længere op. Er du right? Jeg vil virkelig gerne derop til den der. For helvede. Næsten. Hold da. Sådan. Gamer. Så klarede vi det sgu. Der skulle jeg nok have gjort et eller andet smart. Fuck. Hvad fanden gør vi nu? Bum. Sådan der. Fuck, og nu vil jeg gerne derop. Der er så mange præmiebobler over det hele. Det er svært at få. Det var sejt. Så går vi herop. Bum. Easy. Hvordan? Nå. Er det meningen, jeg skulle have gået en helt anden vej? Det er det nok. Fuck. Jeg er fuldstændig forvirret over, hvad jeg skal her. Hvad hvis... Prøv at se her. Det kan jeg ikke. Ved du hvad, jeg går bare videre. Det er nemmere. Sådan der. Ildfluer og en farlig ballade, anden del. Den går vi igennem. Jeg havde en sjov biltur ned til den her konfirmation her, ikke? Fordi jeg har jo sådan en sygt mærkelig musiksmag. Og tit så når jeg kører i bil med folk, så er de ikke sådan super begejstret for det, jeg vælger. Selvom jeg prøver at vælge noget som sådan... Altså fordi, jeg er så sådan dødsmetal, ikke? Men så prøver jeg at vælge noget metal, der ikke er så vild. Og så er jeg sådan, om det er stadig metal, og så er jeg sådan, okay. Det er sådan helt sag for sig selv. Men så den her gang, der fandt mig en sjov alternativ, fordi... Fordi så har vi jo Siri på min fars telefon. Og det er jo mega smart, fordi Siri kan ikke høre, hvad fanden man siger.
Så vi sad og foreslog sange, og så ville vi simpelthen ikke høre, hvad vi sagde. Og så blev vi mega frustreret over det, men så tænkte vi sådan, nej, vil det ikke være sjovt, hvis vi bare... Prøv at jeg dræber lige mig selv. Så jeg kan få den der, sådan der. Det kommer til at gøre mange gange. Fuck. Det var et dårligt valg. Nej, det var det ikke. Okay. Nå, for helvede. Så gjorde vi, så tænkte vi bare, vi sagde et eller andet til Siri, og så hørte vi bare, hvad end Siri valgte at afspille. Fordi nogle gange så lød, så var det slet ikke noget, der havde noget med det, vi sagde at gøre. Så min søster, hun sagde sådan, en fed dame med en violin. Og så fandt den Lindsay Stirling frem. Og det er sjovt, fordi Lindsay Stirling, hun spiller violin. Det er sådan violin EDM-kunstner. Det er meget sjovt. Og så sagde jeg alt muligt fucking... Sådan, jeg kender nogle sange med nogle virkelig, virkelig lange navne, så sagde jeg dem. Og så nu, sådan, i to af tilfældene, der kunne den faktisk forstå, hvad jeg sagde, og så valgte den rigtige sang. Som var sådan mega niche. Og det var mega skæg. Og det var en meget positiv overraskelse. Fuck. Hvordan går jeg igennem det her? Når jeg skal gå. Nej, det kan jeg ikke engang. Prøv lige, nu skal jeg passe på, at jeg ikke dør. Hvad fanden? Jeg tror, jeg skal gå i den der lille klub derovre. Jeg skal gå i sådan den sidste række. Prøv at se, nu kommer de alle sammen. Prøv at se, så skal jeg gå der. Bap. Nu følger jeg bare med. Giver ikke en fuck. Oh fuck. Nå, no, okay. Okay, sidste forsøg. Nu klarer vi det. Serious business. Vi har et fucking forsøg til at gøre det her, eller så skal vi... Der er stakes på lige nu. Eller så skal vi klare det hele igen. Kan jeg ikke... Gider jeg ikke. Prøv at se her. Det kræver meget tålmodighed, den her del. Bum! Nej, okay, det var tæt på. Der skete ikke noget, heldigvis ikke noget. Sådan der. Bum! Så går vi herop. Så går vi herop. Shubidubai. Fucking god musik lige nu. Shubidubai. Dimmelim bummelum. Portene til galehuset for de mentalt alternative. Uha. Det er faktisk et rigtig godt ord for det. Jeg har slet mentalt alternativ. Tak skæbne. Er det sikkert derinde? Det er det ikke. Okay. Har vi nogen mentalt alternativ i chatten? Nej, der har vi ikke. Desværre. Men har vi? Nej, der har vi ikke. Hvor mange har vi? Vi har en. Nå, okay, der er faktisk nogen, der ser med. Okay. Hej. Til hvem der ser med. Ikke at... Altså, det er okay, at du lykker. Jeg blev bare sådan lidt... Ved jeg ikke. Tænker for meget over det. Patienter, der venter! Hvad sker der mon i den her del? Jeg efterlod vandkanonen her i det land. Nå. Det er noget, vi kan læse. Nej, Kalle! Eller var det mig? Hvorfor har jeg ikke set på? Godt spørgsmål. Det er simpelthen, fordi jeg har været til konfirmation i dag. Og jeg tænkte, det ville være sjovt, hvis jeg havde det samme tøj på til streamen. Så det her, det er en ny type stream. Det er en drip stream. Drip certified. Sygt varmt. Ja, det er faktisk fuldstændig varmt. Jeg ved ikke, om du mener det som metaforisk, som dyr, det er fucking varmt. Men altså, det er faktisk sygt varmt. Jeg fucking sveder. Ja.
Prøv at se her. Ej, hvad fanden er det for, hvad fanden er det for en gelande, det der ad? Sådan, ligesom sådan min hund laver. Min hund er fucking sauer. Og skal vi tage dem der af? Sådan der. Men vi er ikke ved galeanstalten nu, ikke endnu, eller hvad? Eller psykologisk hospital, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad de kalder det i det her spil. Hospitalet for de mentale alternative. Det er det, de kalder det. Ja. Sip! Kraftum ready. Jo. Det er samme forfriskende at sippe af sin blukæl, når man sidder i et varmt lokale. Det er derfor, jeg er ekstremt blukæl-fan, og det er alt, jeg drikker. Hvis bare jeg kunne tjene penge på at drikke blukæl også, så vil jeg blive meget glad. Det vil være en fornøjelse. Denne stream er ikke sponsoreret af... Kan du ikke lige tage dit jakkesæt af i en stream? Det kunne jeg også have gjort. Jeg valgte faktisk at have det på. Jeg tænkte over, at det ville blive varmt. Jeg valgte faktisk at have det på, fordi jeg tænkte... Så, det ved jeg, jeg tænkte, det ville være lidt funny. Det var sådan en drip stream. Ja, ikke? Så kan jeg putte drip i titlen, og så får det visninger eller noget, det ved jeg ikke. Drip! Jeg kan bare rigtig godt lide drip. Jeg synes, drip er sjov. Funny drip. Hvordan fanden... Det udløber ikke det der nogensinde, vel? De her broer her. Hvad fanden gør jeg hen? Sådan der. Jeg havde en ven engang, som... eller jeg kender ham faktisk. Jeg har faktisk stadig kontakt med ham, jeg ved, hvad man siger engang. Vi snakker bare ikke så meget mere. Men han er sådan ekspert i drip. Og så vil jeg så nogle gange så vil jeg skrive til ham med et sæt tøj jeg har købt, og så vil jeg sige sådan, jo, er det her fucking drip eller hvad? Og så siger han, yeah, fucking drip. Og så ind på min, hvis du går ind på min Dannymon server, så hedder han Dripmester 6000. Han er absolut, der er ikke nogen, der har større drip end Dripmester 6000. Hans rigtige bror er en del af en fucking kinesisk hulum haje, som jeg ikke kan læse. Så jeg har givet ham navnet Dripmester 6000. Eller også er det 3000. Det kan være, at jeg bytter det ud med Mr. Beast af en eller anden grund. Han hedder også 6000. Du. Dripmester 6000! Hedder han 6000 eller 3000? Kan du lige tjekke? Du derinde. I kunne også tjekke selv. Men han hedder 6000. Okay. Så er det på plads. Kan jeg gå derop? Prøv at se der. Får vi lige en kistmærk. Nyt lydobjekt. Hvad? Vi skal bare lytte til de der fucking lydobjekter der. Ja! Ja, han hed noget med pizzabønne. Men hedder han ikke de der kinesiske noget mere? Der var en gang, hvor han hed Benmand, og så kan vi have ham alle sammen for Benmand. Men så var han sådan, ej, jeg gider ikke være en benmand, fordi nu har jeg ikke den der skeletfase, som jeg engang havde. Og så er han pizzabønne. Det havde vi en hel snak om, kan jeg huske. Nå, okay. Nå, ej, hvor smart. Ej, hvor smart, det har jeg slet ikke tænkt over. Tror jeg, det betyder noget tredje, hvis man faktisk snakker kinesisk, fordi... Jeg ved, altså det er lige sådan... Ved nogle kinesere ord, der er sådan et tegn. Det har sådan en masse andre ord i sig. Ikke? Så for, ja, det, jeg kom i tanke om, det er...
En pingvin, det er en forretningsgås. På enten kinesisk, eller også var det japansk. Det kan godt være, at det på kinesisk, så er det kodeord for eller noget. Det ved jeg ikke. Ja, okay. Ej, det er sgu da kongen fra den første. Oh my god, oh my god, cameo. Oh my god, oh my god, oh my god. Og det er sgu da bruden fra den første. Åh, oh, hvad er to cameos? Har vi nogen Little Big Planet fans i chatten, som kan sige what, eller et eller andet? Nå. Ej, for helvede. Ej, så fik jeg ikke fat i den der pil der. Ej, for helvede. Den kunne jeg faktisk godt have... Det bebrejder jeg ikke på game designer. Det kunne jeg faktisk godt have samlet op, men det gør jeg ikke. Jeg er en cringe normie. Ej, jeg kunne også have samlet dem der op. Jamen, vi sidder på så meget gear. Nej, jeg skal skubbe den herover. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke... Alle de andre ting, der brænder, når vi spytter vand på dem, så stopper det med at brænde, men det gør den der ikke. Nå, den lavede en bro, okay. Jeg sad og ventede på, at den ville poppe ud. La. Altså... Det her er en god sang, men den er sådan lidt middelmodig i forhold til alle de andre sange i Little Big Planet. Men den er stadig god. Jeg fucking glæder mig til at spille Crazy Frog Racer. Det er fuldstændig emneskift, men jeg har lige købt det på DBA, sådan lige inden streamen. Og jeg fik det for kun 50 kroner. Det er så billigt. Jeg købte også toren. Fordi jeg er en ægte Crazy Frog fan. Jeg gider ikke høre, hvad de der siger på, fordi nu snakker jeg om fucking Crazy. Kender du Crazy Frog? Der er et Crazy Frog spil til PlayStation 2. Crazy Frog Racer. Prøv lige... Jeg kan lige... Prøv lige, jeg går lige ind på min PC og søger, så jeg kan lige finde et billede. Fordi det er fucking funny. Jeg har bevidst undgået. Nej, jeg er ikke racer. Du kan bare se coveret. Ej, jeg vil kigge på screenshots. Jeg har bevidst undgået spoilers og sådan, fordi jeg tror, jeg har spillet en gang på en eller anden PlayStation 2 der hjemme hos sin ven eller sådan noget, men det er fucking lang tid siden. Jeg synes bare, det er sjovt, at der... nej, jeg kan ikke engang se det. Jeg synes bare, det er fucking sjovt, at der er Crazy Frog-spil. Prøv lige, den inkluderer Crazy Frog-musik. Hvad betyder det, at der er en fucking... Hvad betyder det, at... På disken... Men jeg kan putte det der ind i en CD-afspiller, og så afspiller en Crazy Frog-musik. Det ville være fucking sejt. Men måske er der en ekstra disk, hvor der er Crazy Frog-musik. Ja, det er fucking spændende. Men så har jeg også købt en bagudlæns kompatibel PlayStation 3, så jeg kan spille det faktisk, fordi lige nu, jeg har en PlayStation 2, men den er gået i stykker. Glæder dig, det ser fedt ud, tak. Det sidste spil, hvor det er sådan nogle spil, hvor det er sådan fucking del af en mærkelig bullshit. Og så kigger jeg på screenshots, og så spiller jeg det på stream. Det var sidste gang, jeg gjorde det, det var med Space Channel 5. Det var fucking funny. Hvorfor er det ikke lyd på? Nå jo, det var fordi, jeg ikke er inde på Little Big Planet mere. Sådan der. Og det var fucking funny. Det er sådan et virkelig, virkelig mærkeligt sådan 90'er spil. Hvor man er sådan en nyhedsdame. Ja, det er fucking funny. Det der professor Hillebrænders rige, fedtsylende brænder det ned til grunden. Og ved du hvad, Space Channel 5, det spillede jeg også på min helt legitte Dreamcast, Sega Dreamcast konsol, som jeg helt rigtig ejer legitimt. Og som jeg har købt for min hårdt tjente streamerpenge. Det er sådan, jeg har fået fat i Space Channel 5.
Nej, det er faktisk sjovt, fordi jeg emulerede det på min Steam Deck for at streame det. Og så sagde jeg på den stream sådan, nu bliver jeg cancelled. Og så næste stream, så får min konto bandlyst. Så det er sjovt. Det var sådan en lille jinx. Lidt komisk. Ej, vi behøver kun at skyde på dem en gang, det var sjovt. Det var godt spørgsmål. Det var simpelthen, det var fordi jeg spillede Gartic Phone med mine venner. På stream, og så havde vi tænkt, at så skulle chatten være med, og det var mega smart. Og så det vi gjorde, det var, at jeg puttede et link til at være med til Gartic Phone i chatten. Så alle i chatten kunne være med. Og det var ikke så smart, fordi så endte der bare med at joine en masse russiske bots. Og så tegnede de pornografi ind i den her Gartic Phone lobby her. Så det, altså, det var ikke bare sådan, åh, de tegnede en tissemand. Altså, de havde sådan et program, hvor den lavede en perfekt genskabning af et eller andet pornografisk billede. Sådan pixel per pixel, og så tegnede den det ind i Gartic Phone. Og så blev jeg selvfølgelig bandet, fordi altså, man må ikke vise fucking pornografi på en stream, eller? Ja, det var... Jeg var fucking trist over det i den nu. Det var også specielt stressende, fordi jeg vidste ikke, hvornår jeg ville blive ubandlyst. Så når man læser om det på Reddit, så står der enten en uge eller 3 måneder. Det er sådan enten eller, ikke? Så jeg var sådan, jeg skal dele det ud, hvis man finder noget andet at lave. Jeg streame, fordi jeg gider kraftedeme ikke at sidde og lave ingenting i 3 måneder. Altså... Det var kraftedeme til at triste over, men ved du hvad? Jeg har min kanal tilbage, og det er mega fedt, og jeg er mega glad, og det er mega nice. Jeg har faktisk begyndt at gå til sådan noget, der hedder Ventilen. Hvis du kender det, sådan et socialt mødested. Og det er ikke fordi, jeg ikke har venner eller noget. Jeg har bare ikke sådan nogle venner, der sådan går ud. Ikke? Altså alle mine venner, det er fordi... alle mine venner, de er ikke sådan nogle mega sådan ekstroverter, der sådan går ud i byen og går, laver sociale arrangementer. Det er sådan lidt den eneste person, der gør i min vennegruppe. Det er lidt irriterende, ikke? Så jeg altid gerne vil møde nogen, der er sådan lidt ekstrovert, ikke? Og så er det her Ventilen noget. Det er sådan et ungdomsmødested, hvor man kan møde folk, hvis man ikke har nogen venner. Og så var jeg derover 2 gange. Imens min stream bandløs. Det var faktisk meget sjovt. Men ja. Grunden til, at jeg lige valgte at gøre det der, det var fordi, at sådan, jeg havde ville gøre det i lang tid, men jeg havde ikke haft tid, fordi jeg havde så meget andet på min tallerken, ikke? Så var jeg lige derover i 2 mandage. Det var meget sjovt. Det kan godt være, at jeg gør det igen. Fordi det er jo ikke, fordi jeg streamer mandagen eller noget. Det er bare sådan... Hvis jeg både skal... Altså, jeg går også til teater. Så hvis jeg skal streame 3 gange om ugen, og jeg skal til teater, og jeg også skal på Ventilen. Altså, så skal der helst ikke være noget andet. Vil jeg skal lave det nu. Fordi ellers så bliver jeg lidt sådan... Død. Autisme død. Jeg bliver lidt mentalt alternativ. Det begreb tror jeg faktisk, jeg vil begynde at bruge. Det kan jeg rigtig godt lide. Mentalt alternativ. Jeg ved ikke, om du var her tidligere, men der det var sådan en... De kaldte et psykologisk hospital for et hospital for mentalt alternativ. Og det synes jeg var meget sjovt. Holy moly, det er en plant. Nej, det er sådan, jeg kan få. Hvad er det der? Er det fucking Cheerios? Cheerios! Er der nogen i chat, der er fans af Cheerios? Det er jeg. Kind. Altså, jeg kan bedre lide yoghurt. Cheerios smager selvfølgelig godt. Men hvis jeg skal vælge det som sådan... Det morgenmad, jeg spiser hver dag, så vil jeg nok hellere vælge yoghurt, fordi... Altså... Seriøst.
Prøv lige at høre, yoghurt det er fucking undervurderet. Morgenmad generelt er undervurderet. Der er så mange mennesker, der ikke spiser morgenmad. Og det er så chokerende. Fordi når jeg, altså før mit liv har sådan to stadier. Og det var før jeg begyndte at spise morgenmad om morgenen, og efter jeg begyndte at spise morgenmad om morgenen. Og sådan ordentlig morgenmad, altså sådan yoghurt eller rugbrød. Jeg har så dog aldrig spist rugbrød om morgenen, men sådan yoghurt det smager fucking godt af, ikke? Jeg spiser bare yoghurt. Og så har jeg bare så meget energi i løbet af dagen, og det er mega nice. Kan Cheesy ikke sponsorere mig? Hvis Blue kan ikke sponsorere mig, kan Cheesy så ikke sponsorere mig? Det er kraftigt gode. Jeg laver kun 0,1% fedt i deres yoghurt. Shout out til Cheesy! Mange tak, lille ven. Det hele er allerede ved at blive normalt igen. Ah ja. Normal. Det er fordi, det ikke er normalt. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke er normalt. Her er professor Hildebrand endelig. Han er en mand med en tvetydig dømmekraft. Lad være med at sige noget om hans sokker. Okay, det skal jeg sørge passe på med. De sokker er grimme. Nå, okay. Dagens ret er sokker delikaterne er, når sådan sokker, sådan sokker man spiser. Sokker. Skynd dig nu, professor Hildebrand, bevæger sig ikke mod normalt. Nå, jeg forstod ikke sætningen. Jeg troede, at... kan jeg klatre den her? Det kan jeg ikke. Jeg troede, hun mente, at han ikke bevæger sig mod normale mennesker. Eller et sted, der hedder normal. Men det er fordi, at han ikke bliver normal. Jeg ser på mig selv tænke ud fra rummet, mens jeg tænker, gav vide, hvad jeg tænker på. Hør, tænker du på det samme, som jeg tænker på? Det gør jeg. Det er meget relaterbart. Hvis min sjæl er en fugl, er kosmos ægget, og ormen har vendt sig. Ved du hvad, jeg tror faktisk ikke, han er så mental alternativ ham. Jeg tror bare, han er lidt filosofisk. Tidens kronplade falder af som en tohovedet øret mand. Det er kraftedeme svært at udtale. Tidens kronplade falder af som en tohovedet øret mand. Men for nye, så er jeg begyndt at blive virkelig dårlig til at udtale sådan ord, mand. Holy shit. Sinister lydbid 2 Vigus benranker. Kræft som begejstret for forfærdelige Vigus benranker, dem har jeg let efter hele mit liv. Vine booms on the fact. Let's go. Vine booms on the fact. Kræft som selvfølgelig kronblade. Og hvad? Og er det sådan en fetus? Er det ikke en fetus? Lige en fetus. Kropsinvasion. Nu når vi snakker om fetus, så min søster, hun har sådan hun havde en uopgave, hvor hun skulle sådan lave et foredrag om abort på et tidspunkt. Det ved jeg ikke, hvorfor I skulle vide. Det var bare lige noget, jeg kom i tanke om. Det er derfor, vi må desinficere hans krop, så fedtsyle smitten forsvinder. Hvilke andre spil har du planer at spille på Steam? Okay, Crazy Frog Racer, det er dem. Jeg har faktisk en liste på Discord. Ikke på den officielle Discord, så jeg har sådan en privat server for noter og sådan noget. Jeg skriver lige Ikaruga, det har jeg faktisk ikke skrevet på. Ikaruga, Crazy Frog Racer 1 og 2. Okay, jeg er klar. Altså, der er mange her, hvor jeg sådan... ikke er helt begejstret. Prøv lige at vente. Space Channel 5, det har vi spillet. Pickle Challenges, hvis I kender Pickle, det er fucking sjovt. Det er sådan et... pickboard-spil. Når man skal kaste en bold ned, det er fucking sjovt. Og jeg bliver altid skidsur, når jeg spiller det for mig selv, så jeg tænkte, det var virkelig sjovt at spille på stream. Samba de Amigo, det er også sådan en mærkelig Dreamcast-spil, som jeg ikke ved, at skide om. Getting Over It Speedrun. Ikaruga, Crazy Frog Racer 1 og 2, Little Big Planet 3, og så... det er den, hvor jeg tænker, den vil jeg fucking gerne spille. Og så er der nogle andre, hvor jeg sådan, det er bare sådan et forslag. Sådan Ori and the Will of the Wisps, det prøvede jeg at spille, da jeg troede min capture card ikke fungerede sidste stream. Lego Star Wars, Skywalker Saga, det kunne man også. Og så er der Mega Man X og Pepsi Man og Lego Batman. Men Lego Batman, det er lidt kedeligt selv, altså, så vil jeg hellere vente til, at jeg har en ven, jeg kan spille med på Steam. Og så Grim Fandango. Det er sjovt. Det er sådan et point-and-click-spil.
og Bowser's Inside Story og Katamari Damacy. Ja, Pepsi Man, det er faktisk, ærligt talt, det er faktisk uironisk. Det er fucking sjovt. Det er også et jeg har spillet det på emulator. Jeg har det ikke fysisk, men jeg har det på emulator. Det er faktisk, det er meget svært, men det er fucking sjovt spil. Hvor man spiller som Pepsi Man. Og så skal man gå rundt og levere Pepsi til folk. Og det er sådan et af de sværeste spil nogensinde. Det er virkelig funny, fordi det handler om Pepsi Man. Det er meget sjovt. Og vi er inde i hans mave. Og hvad? Vi er ligesom den magiske skolebus eller sådan noget. Hold R1 nede for at gribe fat i en hvid blodcelle. Ærligt talt, ved du hvad? Hvis du bliver ved med at sippe så meget, ikke? Og jeg nævner Blue Cal hver gang, ærligt talt, så kunne du faktisk godt være Blue Cal sponsorerende. Jeg sidder lige og sipper denne forfriskende dåse Blue Cal, som I ikke kan se logoet på, men hvis I lige, så kan I måske godt se den. Ja. Yeah. Den indeholder... Hvad fanden? Nå, det er på tysk. Ej, det er fordi, jeg har købt den i Tyskland. Den indeholder 6 kilojoule energi, 0 gram fedt, 0 gram fedtsyre, 0 gram kulhydrat, 0 gram sukkerarter og 0 gram protein og 0,1 gram salt. Det er kraftedme fedt. Altså... I forhold til sodavand, er du klar over, hvor meget sukker der er i sodavand? Og koffein, der er heller ikke noget koffein i, eller der er en lille smule, det er sådan nederst på listen af indholdsfortegnelsen. Ja, koffein. Altså, jeg er nok Bluecats største fan, og så gider det ikke engang at sponsorere mig. Når du er klar, skal du slippe R1 for at afføre blodcell mod de lyserøde infektioner, du finder. Det klipper jeg lige, så jeg kan sende det til Bluecat. Simpel. Professor Hildebrander vil snart være desinficeret. Du skal skynde dig, det er ikke uden grund, at man kalder ham Herbert Stinkmund. Hvorfor fuck? Hvor mange mennesker har været inde i hans mund, hvis han er kendt for at stinke inde i hans mund? Forestil dig, at der er så mange mennesker, der har været inde i din mund, og så du får simpelthen et ryg for, hvordan din indvold stinker. Kraftigt syret, det er fordi, han suger så meget. Dealer, let's go. Slay, dealer eller noget. Hvad er det, jeg skal her? Skal jeg klippe hans ting? Hvad fanden er jeg skal? Undskyld mig. Skal jeg klippe hans ting? Skal jeg klippe hans arme? De der små arme der? Ved du, hvad jeg skal? Og skal jeg klippe dem her? Og så skal jeg få de hvide blodceller. Sådan! Let's go! Oh my god. Og så er der allerede en lille hvid blodcelle der. Fuck smart. Gangster Dog, har du nogensinde set Brooklyn Nine-Nine, hvis du stadig er her? Det er du nok. Der er ikke gået så lang tid, siden du sidst skrev. Fordi der er sådan en episode. Nå, okay. Der er en episode, hvor... sådan... Det er jo sådan et show om en politistation, ikke? Og så har jeg en episode, hvor den her politimand, han hooker op med sådan en... Hvad hedder det? Sådan en, der inspicerer døde kroppe. Og så har hun nekrofil og sådan noget, og det er virkelig funny. Det kommer jeg lige i tanke om. Det er nogle lidt makabre emner, vi har på den her stream her, men det er lige meget. Jeg var bare lige gang med at se dig hoppe ned fra Storebæltsbroen. Nå, okay. Det er faktisk... Jeg kan ikke huske, om det er Lillebroen eller Storebæltsbroen, der er den nye. Den nye, den er fucking god. Den gamle, den er middelmodig. Ja. Jeg er glad for, at du nu har set min YouTube-kanal. Det er jeg rigtig glad for. Det er fedt. Jeg ved hvad. Sådan ærligt talt. Sådan jeg laver...
Min drøm, ikke? I lang tid, det har jo været at blive sådan en vild YouTube-mand. Ikke? Men det er bare virkelig, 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 virkelig svært at blive... Altså, at blive sådan stor på YouTube, specielt på dansk YouTube, ikke? Fordi, du skal sådan lave en perfekt video næsten hver eneste gang, hvis du skal sådan få en følgning. En stor følgning. Og det er endnu sværere, fordi der er, altså de eneste, der ser danske YouTube-videoer, det er børn. Og det, der er meget få voksne, der er interesseret i dansk YouTube, og det er virkelig irriterende. Fordi dansk, det er et fucking godt sprog, og jeg elsker dansk. Jeg er meget sjovere at høre på dansk. Because this is how I speak when I speak English. Så jeg råd med det rigtig meget tid, og det er... Jeg har lidt højere forventninger til at streame. Jeg tror heller ikke, jeg kommer til at blive sådan en vild fucking English streamer eller whatever, men jeg tror også, jeg vil være bedre til det. Fordi... Altså, man skal bare sådan sidde og snakke og spille computerspil, og så redigere nogle highlights eller whatever. Altså, med YouTube, så er det sådan lidt, og så skal jeg finde på et eller andet sjov skit, eller så whatever, og altså... Jeg nyder mere at livestreame. Det er bare lige en kort lille rant. Let's go. Ram lige den der multichance. Tror du det er blandt de her bakterier, at ham her Herbert Stinkmund, han får sit navn fra? Tror du det er dem, der har givet ham hans navn? Eller tror I det er fuld størrelse ægte mennesker? Som mennesker ser som mennesker. Der fandt på, at han skulle hedde Herbert Stinkmund. Igen, det er fucking sygt, hvordan de fucking programmerede det her ind i deres lille scratch-agtige lidt beplanede system. Det består aldrig med at blive imponeret. Ja, det er fucking fedt. Hvad giver der? Evas galehus, Violas top og Space Cadet. Objekter indsamlet. Oh shit, men var det her galehuset? Men der var der ikke særlig mange... Nå, det var bare sådan... Jeg tænkte, hvorfor var der så mange træer, og så det var sådan en jungle nærmest. Det er da ikke et galehus. Nå, jeg troede, det næste verden ville være... Flot, lille sakbo. Hvorfor har du indtil folk omkring din nye kanal? Det var fordi, det faktisk er et sygt godt spørgsmål. Det ved jeg ikke, jeg tænkte, det var en god kanal-trailer. Det synes min ven også. Og så gik vi rundt og indtil folk. Ja. Den kan jeg godt lide, den video, den er god. Det har brugt den som challenge trailer herinde på os. På en rejse gennem adskillige lag. Det kan jeg rigtig godt lide. Mentalblomster. Jeg boksede, og så faldt jeg, og alle smilede til mig. Men de havde ikke ansigter, så de smilede ikke rigtigt, men jeg var meget betaget af det smukke møbelbetræk. Der var ej, hvor vildt. Geometrier, fraktale stjerneorme, der kæmpede om min opmærksomhed. Og de blev så glade, da... Det er sådan, jeg har det, når jeg røver weed, hvilket jeg gør hver dag. ...og dansede i 8-taller. Store rumskib er ikke et rumskib. Det er en ødelagt tanke på en blomstervinge. Hvad snakker jeg om? Det rigtige rumskib, eller rumskibet i hans sind? Eller hvad? Ej, ved du hvad, der er fucking pinligt? Jeg var til den der ventilen, ikke? Og så var det... Det var den 19. april, eller sådan noget. Sådan mandagen omkring der. Mandagen før den 20. april. Og så snakkede de alle sammen om 420, og så dude, oh my god, når det bliver 420, så skal jeg bare ryge sygt meget weed. Og så var jeg bare sådan, haha ja, jeg ryger weed hver dag, haha. Det her, det er mig, når jeg ryger weed, så gør sådan her.
Og så ser jeg sådan, wow. Og så besvimer jeg, og så vågner op igen dagen efter, og så ser jeg farver, og så er jeg bare sådan, wow. Og det gjorde jeg sådan virkelig mange gange. Og det var sådan folk, jeg ikke kendte. Ja, det er altså sådan fun, der fuck med, så jeg bare griner for mig selv, det var meget sjovt. Det er virkelig, det er funny. Men, ja. Og det var sjovt, fordi så troede de faktisk på mig, så var sådan, men hvor får du alle din weed fra? Og så var jeg sådan, okay, men jeg ryger faktisk ikke weed. Og så blev sådan lidt nødt til at indrømme, fordi jeg ryger ikke weed. Jeg kunne bare rigtig godt lide at lade som om, jeg ryger weed. Hvad er din dealer, mand? Man ryger så bare sygt meget weed. Og så bare sådan, ja, mand, jeg prøver bare sygt meget weed, mand. Kan vi fucking ødelægge min mikrofon på? Er I klar? Jeg suger bare den loudeste blunt, mand. Det er bare sygt, mand. Weed. Folkens, alle ombord! Ja. Vent. Jeg har faktisk ikke. Så det er sjovt, jeg havde Discord på min anden skærm i stedet for OBS. Jeg plejer at have OBS. Og hvad sker der nu? Plattrust. Jomfruer vil græde ved tanken om vores offer. Vores navne vil blive skrevet på stjernerne. Jeg så da, det kom så stald. Den færdiggjorde vi ikke, fordi vi blev enige om, at det... At det ikke... Det ved jeg ikke. Ham jeg optog det med, han synes ikke, at han var ikke, altså han var ikke så interesseret i Let's Plays og YouTube og sådan noget, som jeg var. Han snurrer. Selvom han var fucking funny, synes jeg. Ingen mund. Hvad for en vild drøm han har. Men sådan, han er en... vi nåede aldrig færdig med Resident Evil, før vi stoppede kanalen. Vi skrabede kun lige toppen, det er fuldstændig rigtigt. Væk fra det mentale plan, og tiden spoler sig. Og det er faktisk lidt ærgerligt, fordi jeg tænkte, okay, altså det er et fucking godt spil. Jeg har det allerede på min fucking Steam-konto, altså så kan jeg lige så godt spille færdigt. Og så spiller jeg faktisk selv. Men det vil faktisk have været rigtig sjovt at spille det på stream, når jeg tænker over det. Sådan der. Men jeg har heller ikke spillet det helt færdigt. Jeg nåede til lige der, hvor Mr. X han begynder at løbe efter en live. Om jeg har... Nej, det har jeg ikke. Men jeg kunne godt købe et, fordi det var fucking godt Resident Evil 2. Altså... Det går, at jeg skal købe 4'eren. Eller... Village eller sådan noget. Store rumskib vil være ebbe og flod i dine drømme, mand. Hun er ikke længere bare et rumskib. Hun er den eneste essens af skønhed, der svæver langs en lysstråle. Bare rolig, hun er et rumskib. Se dig omkring... Og jeg tror han sagde noget... Jeg tror, du sagde noget frækt. Du kan selv være en posefisse. Der var på et tidspunkt, hvor man kunne få næsten alle spillene til billige penge. Ja, Nå ja, der var det der bundle på Humble. Det missede jeg faktisk. Det var faktisk virkelig dumt. Jeg kan faktisk godt huske det Humble bundle. Det overvejede jeg at købe, men det gør jeg ikke. Jeg kan huske for. Men det gør jeg ikke, fordi jeg tænker, det ved jeg ikke. Tror jeg ikke, jeg havde penge. Ja. Og hvad, så er der en sådan lille arkade, man kan spille breakup på. Ej, det er sjovt! Hvad? Er der allerede sådan en fucking breakout-maskine i Little Big Planet? Jeg kan huske, dengang jeg var ung, der prøvede jeg at lave min egen breakout-maskine i Little Big Planet ved at følge en eller anden YouTube-tutorial, og jeg kunne aldrig få det til at fungere. Og det var virkelig bøvlet. Og så, hvis... Ja... Yeah. Nej, altså det er jo... Det er vel noget med, at de inkluderede alle de der gamle, som ikke, altså ikke remaster versioner, og Resident Revelations, og Resident... Whatever. Og så var der også Village, tror jeg, og så var der 7'eren. Og så var der 2'eren. Og så var der måske 3'eren. Jeg kan huske 3'eren remaken, den kan folk ikke lide. Synes jeg, folk har sagt. Jeg ved ikke, om den inkluderede remasteren af 1'eren. Den havde også fået lidt mixed anvendelser. Kan jeg huske.
Og den inkluderer ikke 4'eren, fordi 4'eren var ikke ude endnu. Det er 100% sikker på. Det var den ikke. Hvad får jeg ikke? Får jeg ikke eller noget sejt? Hvad er det for noget? Altså, jeg har ikke spillet den. Jeg har bare hørt, de cuttede en masse. Altså, prøv lige at høre. Der skal ikke så meget til, før jeg siger, ej, jeg gider ikke spille det her spil. hvis jeg hører sådan en person sige, det her spil er ikke særlig godt, det er sådan lidt cringe. Så er jeg sådan, okay, så er det nok ikke værd min tid. Det er nok en dum holdning at have. Det er faktisk nok ikke en særlig god metode, fordi spil er smagsager. Altså, der er nok, altså, prøv lige at høre, et af mine yndlingsspil nogensinde, ikke? Det er Overwatch 2. Altså, og det hader folk jo. Fuldstændig, altså folk hader det. Altså folk er virkelig, virkelig sure over os to. Og så sidder jeg bare der, bruh, you just don't get it. Og jeg har haft, det er en fair holdning at have. Det er det, altså. Yeah. Altså Overwatch 1, det eneste punkt, hvor jeg kan sige Overwatch 1 er bedre efter min mening, det er måske ved den måde, sådan man får skins. Men det er jo ikke, altså man spiller det jo ikke for skins. Hvis man spiller et spil for skinsene, for, altså du spiller bare et spil, så du kan købe ting, du kan kigge på. Altså jeg forstår det ikke. Jeg har aldrig forstået skins, altså hvad folks mening med skins er. Også Fortnite spillere, de bruger kraftedeme også så mange penge på skins. Det er sådan, altså, folk spiller ikke Fortnite, fordi det er sjovt, det her Battle Royale spil. Altså, folk spiller Fortnite, så de kan få nogle skins, og også fordi de er 6 år gamle. Og det samme år, så folk fokuserer alt for meget på, de har fjernet lootboxes. Altså, de skulle være fucking, jeg er ærlig talt, jeg kan se det som en god ting, at de har fjernet lootboxes, fordi, altså, det var jo gambling. I essentielt. Ikke? Og det påvirker rigtig mange mennesker og gav dem sådan dårlige vaner for livet. Men så er folk sådan, nej, vi vil ikke have lootboxes, vi vil ikke have battle pass, vi vil hellere have lootboxes, hvor vi kan hvor vi kan optjene vores skin selv. Men så er der også, altså, det er kompliceret. Men udover skinsene, så synes jeg fuldstændig, altså 100% af ændringerne, de laver i Overwatch 2, det gavner spillet stærkt. Men jeg respekterer din holdning. Fordi ved du hvad, vi lever i et frit land, hvor folk kan have de meninger, de vil have. Der er også det folk, de siger, som jeg er meget overrasket over. Ja, det er jeg ikke, men det er fordi, de ikke har fulgt med, ikke? Folk, de siger også, Overwatch 2, det burde have været jo sådan noget co-op noget, og altså, og de lavede helt den her co-op ting, og så er det bare sådan en, så er det bare sådan tre heroes, eller for fanden, ikke? Men grunden til, at det er det, det er fordi, at de har originalt planlagt at udgive Overwatch 2 og Overwatch 1, Overwatch 2, multiplayer-delen og co-op-delen på samme tid, ikke? Altså kampagnen og PvP, den har de planlagt at udgive på samme tid, ikke? Så det var sådan en kæmpe udgivelse, ikke? Men så sad Overwatch 1-spillere og græd hver dag. Og så sagde de, det er så kedeligt, fordi Overwatch 1 får ikke nogen opdateringer. Og altså, vi sidder her og keder os. Altså, Overwatch 1 er et sådan fantastisk spil, men det får ikke nogen opdateringer mere, fordi de bruger hele deres tid på at lave Overwatch 2, jo. Og det var Overwatch 2-kampagnen, de lavede. Altså, det var det, de brugte 99% af deres tid på. Men så lyttede Blizzard faktisk til deres spillere. Jeg siger heller ikke, altså, det er heller ikke fordi, jeg siger, at Blizzard er et fuldstændig perfekt firma, vel? Fordi det er det virkelig ikke. Men de lyttede faktisk til klagerne, og så sagde de, ved du hvad, nu opper vi lige produktionen på vores to multiplayer, og så udgiver vi det, før vi udgiver PvP'en. Ikke? Så de lyttede faktisk til spillerne, og nu brokker folk så bare. Nu er folk sådan, hvorfor lavede de ikke nogen? Hvorfor laver de ikke nogen kampagne og sådan? Jo, det kommer. Altså, vær nu lidt tålmodig, altså. Hvad fanden er det for noget? Ikke? Så det er ikke kampagnen, der blev delayed. Det er PvP'en, der blev sådan
komme ud hurtigere faktisk, så altså man skal tænke på det positivt. Ikke? Hvad er det også for? Jeg har så mange mærkelige holdninger om at stå. Ikke at jeg ikke fuldstændig respekterer dem. Nej, altså jeg respekterer dem ikke. Men altså folk må gerne have de holdninger. Jeg er bare stærkt uenig i. Men hvad fanden er det også folk har sagt? Det er skin, så er det kampagnen, og så er det... Jeg kan ikke komme på mere. Det er måske fordi, jeg har glemt det, fordi jeg elsker Overwatch 2 så meget, men seriøst, altså... Overwatch 2, det er simpelthen bare det perfekte spil. det var min jeg ved ikke, hvor fucking lang tid, jeg har rantet om Overwatch 2, men det er min... Det var min Overwatch 2 rant. I hvert fald. Det klipper jeg ikke. Det var meget mere end et minut. Det kan jeg ikke... Det highlighter jeg senere måske. Nå for helvede, så dør vi sgu. Hvorfor var det overhovedet, jeg begyndte at snakke om Overwatch 2? Nå, det er fordi, at der er nogle spil, der brokker sig over ting. Der er nogle folk, der brokker sig over ting, og altså, folk brokker sig over næsten alt, eller sådan. Det var det, min pointe var med at nævne Overwatch 2, da vi snakker om Resident Evil-spil. Eller noget, ikke? Nå, fuck. Okay. Ikke så fedt. Igen, det er sådan noget fucking nice breakcore musik, det her. Det er sådan en meget mild breakcore. Hvad fanden skal jeg snakke om? Behøver jeg snakke om noget? Yeah. Hvordan fanden... Okay, ved du hvad jeg kan snakke om? Jeg kan snakke om, hvordan fanden jeg kommer herop. Altså... Hvad sker der lige for det? Nå, okay, det er sådan her, jeg skal gøre. Nå. Jeg mangler lige en præmieboble. Det er vigtigt. Sygt vigtigt. Og hvad? Nyt lydobjekt. Det er nok den her sang her, der spiller lige nu. Hvordan går jeg fremad? Sådan her. Okay, jeg er klar til sygt hop. Ej, for helvede. Ej, jeg kan godt gå tilbage igen, ikke? Ja, det kan jeg godt. Og så går vi lige den samme vej igen. Vi kunne lige så godt dræbe os selv, men det gør vi ikke. Man kan ikke dreje den anden vej på det der hjul der, så man skal gøre det første forsøg. Okay. Sådan der, det var ikke første forsøg. Jeg gjorde det alligevel. Det var et forsøg til. Sådan der. Og hvad er det, de sidder der ude i rummet og sådan noget? Så udløser de alle de der. Hvorfor gør de det? Nå, det er fordi, vi angriber den der støvsuger der, eller hvad? Ikke? Er det ikke det, der sker lige nu? Jeg tror, vi angriber den der støvsuger. Og så udsender vi vores tropper. Det er ligesom slutningen af Star Wars Rise of Skywalker. Hvilket heller ikke er en god film. Det er også, da jeg har også nogle stærkere holdninger om Rise of Skywalker. Ikke? Altså, der er folk, der har stærkere holdninger. Altså, jeg er bare irriteret over, at det er sådan en TikTok-film nærmest. Det er sådan en 3 timers lang TikTok. Men så er der andre, der suger over, det passer ikke med Star Wars-plottet. Og det er fuldstændig fair kriticisme, fordi det er faktisk lidt irriterende, at det ikke passer med Star Wars-plottet. Men ja, det var ikke sådan den sværeste kriticisme, jeg havde med filmen, fordi jeg er heller ikke sådan enorm Star Wars-fan. Jeg har nogle venner, der er fucking enormt Star Wars-fan. Ikke er der noget galt med det, men altså, det er fucking... Jeg har nogle vilde holdninger til det.
Men seriøst, ved I hvad der er det mest, nu vi snakker Star Wars, ved I hvad der er fucking kontroversielt om Star Wars, fucking prequelsene, holy shit. Jeg kender folk, der er sådan, kender både folk, der er sådan, prequelsene er sådan varmt skrald, og det er sygt tis, og så kender jeg nogen, hvor de siger, prequelsene er ekstremt undervurderet. Og sequelsene, det er den rigtige fjende i Star Wars fandomen. Jeg havde en ven, der forklarede det rigtig godt sådan. Hvis man er sådan sygt. Det ved jeg ikke. Hvis man vil se en film sådan uden at tænke for meget over den, så er sequelsene gode. Men hvis man vil se en film og tænke over den, og sådan tænke over loren og sådan noget, så er prequelsene gode. Hvis man er sådan en type person. Det var faktisk en meget god forklaring. Fordi sequelsene har sådan noget sejt sådan action eller hvad det var. Og prequelsene, det er bare rumpolitik. Ligesom at læse en bog, altså man fanden gider at læse en bog, altså helt ærligt. Ligesom hvis de laver en bog i en film. Ligesom hvis de laver grundloven i en film eller sådan noget. Rumgrundloven. Nå. Ved du hvad, de burde 100% fucking lave grundloven om til en film. Det vil jeg se. Hvis de laver fucking grundloven om til en film. Måske jeg siger fucking så meget, men altså. Det er så begejstret over den her syge idé. Gangster Dog! To drips! Alle! Okay, prøv lige, jeg skal lige. Det kan jeg jo ikke. Så skal jeg til at hente adskillige. Det var en. Det var to. Det var tre. De er cirka samme størrelse, alle de her chips her. Nu bliver jeg nødt til at hente en ny dåse. Så I får lige be right back skærmen imellem, så vi ses. Nej, det var fire chips. Ja, der var fire chips. Nu skal jeg. Vi spiser hotdog. I samme ketchup. Ej, er lyden ikke synkroniseret? Hvad fanden er det for noget? Ej, hvad er det her? Okay. Tilbage til Little Big Planet. Jeg mangler lige. Jeg mangler tre sips. Fra den nye dåse med Bluekæl. Jeg så lige greenscreenet fra. Det burde jeg faktisk. Det burde være lidt nemmere end det er. Prøv at se her. I skal lige se den her Bluekæl ordentlig i al den skønhed. Prøv at se her. Prøv at se her. Skal lige på Nej, det virker ikke. Okay. Jeg har ikke lige min streamingpanel. Okay, jeg skal bare drikke de der skide Bluekæl. Okay, er jeg klar? Det er en ny dåse. Lige fra sixpacken af. Åbner den op. Hvad smager det med? Det er lemon og lime sport. Nej. Jeg tror, det er noget nyt, de har lavet. De plejer at have sådan en grå ting i toppen. Og det ved jeg, fordi jeg er ekstrem Bluekæl-entusiast. De plejer at have sådan en grå ting i toppen, så det næsten ligner en øl. Og det har jeg faktisk fået mange kommentarer på. Så jeg går rundt i gaden og drikker en Bluekæl. Og så der var faktisk en mand, der gik op til mig og sagde skål.
med sådan en han er en eller anden tuber julebrygger og sådan noget. Så sagde han skål, fordi han tror jeg sad og drak en øl i toget. Men det gør jeg ikke, det var en blodkæld. Og den er non-alkoholisk, og den er non-koffein, eller det er den ikke, men den har ikke særlig meget koffein, og den er non-sugar, og den er sej. Og nu har den et sleeker design. Den er grøn, og den er sort. Ah, nej, den er ikke sort, den er sådan lidt... Er den sort? Den er lidt lysegrøn nogle steder, men det kan faktisk godt være noget sort. Jeg har tænkt på det som mørkegrøn, men måske var det bare i kontekst. Skal vi videre? Hvad er det? Ja. Jeg tager det som et tegn på, at vi skal videre. Please sponsorer mig, Blue Kjell. Åh, hvad? Så kan jeg skubbe den her kasse her? Hold da kæft. Og nu slår jeg lige greenscreenet til igen, så I skal se på min... Det ved jeg ikke. Så det ikke fylder for meget. Så kan jeg slet ikke se... Sådan halvdelen af den cirkel, jeg sidder på. Okay. Oh, det kan faktisk godt være, at på grund af, at jeg stadig havde green screen filter på i OBS, så kunne man se igennem sådan der, hvor der var grønt. Der er nogle steder på dåsen, hvor den er grøn. Det er sådan en green screen grøn. Vi har udspændte, sammenviklet, udviklet som en og som ingen. Tag den sidste flugtkapsel og kom ud herfra. Let's go. Hvad er det? Er det en løve? Fucking nice løve. Hvor har jeg lagt den? Jeg skal lige have holdt styr på alle de her forskellige blue kill dåser, jeg har på mit værelse, fordi jeg drikker så meget blue kill. Det er faktisk rigtigt. Jeg har to blue kill dåser på mit værelse lige nu. Det er for den, jeg drikker sidst, og den, jeg har nu. Men jeg plejer, nogle gange har jeg fire, fordi jeg bare er så glad for blue kill. Jeg har lige simpet for et firma så meget før. Selv da jeg blev sponsoreret af Shadow Legends, så simpede jeg ikke for meget af dem. Hvilket jeg stadig er. Mener jeg. Det er faktisk også et spørgsmål, fordi den har ikke skrevet de der beskeder i chatten. Ja, jeg skal have en mini-fridge fyldt med BlueKill. Jeg skal have sådan et Xbox Series X mini-fridge. Og så skal jeg fylde det med BlueKill. Det vil faktisk være lidt gamer. Jeg var engang til NPF. Og så havde de sådan en Elgiganten sektion, fordi Elgiganten sponsorerer sådan hele deres budget. Og så er der sådan en lille mini Elgiganten butik med sådan en virkelig god tilbud. Så kan man få en Xbox Series X mini fridge. Og det, til billigere end hvad den var normalt i hvert fald. Jeg tror det var 500 kroner eller sådan noget. Men det var et fucking sejt mini fridge, altså. Ja, det er ikke med at købe den. Jeg købte en eller anden dum mus, og så returnerer jeg den bagefter. Og en dum mus som mig, og så returnerer jeg den ikke, fordi så... Anden gang, så måtte jeg ikke returnere den. Fordi så var han... Så ham... Eksperten, han var dum og sur. Ja, 999 kroner på Elgiganten. Jeg tror, den var halv pris. Det passer nok mange gange. Haha! Dine dumme venner er færdige og døde som kalender! Men sagde han det, fordi jeg faktisk er en kalender, eller fordi... Altså, ændrer hans svar baseret på, hvilken karakter jeg er? Tror jeg ikke, det gør, fordi det er jo ikke sådan en super... Altså... Det ved jeg ikke. Jeg gætter ikke på det. Jeg tror bare, det var sådan en reference til, at han er lavet på en kalenderfabrik. Okay, vi ikke... Nej, for helvede, vi skulle ødelægge det der bobleplads. Nej, så kunne vi have fået en blart, eller hvad der står, og sådan en lille barkode. Det kunne være sygt sejt. Det kunne være totalt banger. Sådan der. Nej, så bare misser vi endnu en. Ej, for helvede. Kræfter mig, okay. For helvede. Bum. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg skulle have fået den der. Det er faktisk lidt unfair. Eller det er ikke unfair, jeg er bare lidt dum. Jeg bliver ved med at miste dem der.
Det er ikke fordi jeg overhovedet har lyst til at lave baner i det her spil, fordi det kan man ikke engang mere. Altså, det er sejt at have, ikke? Ligesom et Xbox. Jamen nej, det kunne jeg også. Men jeg kan ikke gå op her. Det er ikke sådan, jeg tror ikke, nej, det er ikke sådan en trappe man kan gå op ad tilbage. Jeg er stuck her nu. Men ligesom et Xbox Series X mini fridge, så vil det være fucking sejt at eje de der premiumbobler der. Altså, det er ligesom popfigurer. Sjældne popfigurer og sjældne Crazy Frog Racer disk og en bagudkompatibel PlayStation 3. Ved du hvad? Den der bagudkompatible PlayStation 3, jeg fik den for et fucking godt tilbud. Og det er sådan et godt tilbud, at jeg er lidt bekymret for, om jeg er blevet narret. Undskyld mig, hvordan kommer jeg herover? Jeg har ingen idé. Prøv lige at vente. Skal jeg tage noget op herover? Nej, skal jeg ikke. Men så hvis man... Det kan være, du skal, fordi det... Altså... Jeg har meget høje forventninger til Crazy Frog Racer. Sådan der. Nå, ej, nu dør vi. Vi skal passe på, at vi ikke dør for meget. Men hvis man kigger på eBay, så koster det sådan 1000 kroner som for en bagudkompatibel PlayStation 3. Og så er der 1000 kroner i fragt, fordi de er fucking mærkelige på eBay, ikke? Fordi det er til Danmark. Fra Japan af eller sådan noget. Men så fandt jeg en til 300. Det var meget overrasket over. Det var meget tilfreds med. Og jeg er faktisk blevet snydt en gang på eBay før. Så altså, det skal ikke udelukkes, at hun har snydt mig der. Men der, altså, der var kontoen også sådan en dag gammel. Da jeg blev snydt, der var kontoen sådan en dag gammel. Og hvad hedder det? Ja, yeah, altså der var en masse røde flag, men jeg valgte at ignorere dem, fordi jeg var sådan, whatever, jeg skal have den her fucking Nintendo Switch her, ikke? Hvad hedder det? Men den her, der, altså kontoen var fra 2015 af, hvilket passer meget godt med, at det er sådan en teenager eller whatever, der sælger den. Jeg tror også, jeg fik min Facebook-konto, da jeg blev 13, og det må have været i 17. Altså, så det er jo ikke helt et udeluk. Hvad er pointen med den der? Nå, så skal jeg... Okay, kom her. Yeah, prøv at se her. Kraften sejt. Det der, det vil man ikke kunne lave Little Big Planet lidt. Eller det vil måske godt, men det gjorde de ikke. Halløj. Uha, altså, jeg mener tusind tak. Du får brug for noget hjælp til at redde dine venner. Jeg har noget til dig. Denne vej. Hvem er det der? Er det sådan en speciel Sackbot, eller er det bare en sej lille biperson? Er det sådan en hård karakter? Har han stor betydning for den her komplekse historie her i Little Big Planet 2? Når han hacker lige den der, og så kan jeg komme forbi. Ej, hvad sejt. Vent, er der bagved? Nej, der er der ikke. Okay. Sip! Javel. Det var et sip. Nej, jeg gider ikke gå på sådan en helt kæmpe rant om Blue Kill igen. Det har jeg gjort sådan 7 gange på den her stream. Det er så irriterende, fordi hver gang jeg sipper af den forfriskende Blue Kill, så kommer jeg simpelthen i tanke om, hvor glad Blue Kill det gør mig. Det slikke design og den forfriskende lemon og lime smag. Den gør bare et lavet. Altså, den rammer hårdt. Så det er svært at lade være med at nævne, hvor godt det smager, hver gang jeg drikker af den. Ikke? Prøv lige at vente. Hvad er det, jeg skal her? Jeg skal lave sådan en. Det er en meget sjov stream. Jeg er glad for at være der stream day. Hvad fanden sådan der. Du.
jeg skal ødelægge dem der med mine kaninkræfter. Sådan der. Jeg kan også ødelægge dem der med mine kaninkræfter. Det var ikke sådan, jeg havde forventet, at den ville ødelægges. Men det duer. Og det duer bare, det gør det. Sådan der. Jeg skal lige være sikker på, at vi ikke misser nogen præmiebobber. Jeg er meget seriøs med de her præmiebobber, når jeg ikke misser noget. Hvilken vej går vi ned? Tør vi overhovedet at gå ned? Hvad hvis vi slet ikke skal gå ned, og det er bare en fælde, så vi ikke kan få nogen præmiebobler? Det er det ikke, men altså... Jeg startede sætningen, før jeg fandt ud af, at det gør en fælde. Det er mit forsvar. Hvad Pink Floyd album cover det der? Holy shit. Dark Side of the Giraffe. Here we go, here we go, here we go. Ved du hvad? Gangster Dog, vil du høre noget sjovt? Men lige spørge om noget. Har du nogensinde hørt om legenden om Blood Side of the Mall? Det siges, at hvis man ser Centervagten 2 filmen fra 2015. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ender med at dø på præcis samme måde hver gang. Men hvis man gør det, og man så slukker for lyden, og så undersøger det på, og sætter Dark Side of the Moon albumet af Pink Floyd på samme tid, og så bruger det i stedet for som lyd, så liner det op fuldstændig perfekt med filmens tema og actionsekvenser og koreografier og alt muligt, alle de der gode ting, som der er i filmen. Og jeg har oplevet det ved egen hånd, og det er fucking rigtigt. Det er sådan et af de bedste filmoplevelser, jeg nogensinde har haft. Det er, at det er så... Blood Side of the Mall hedder det. Det kalder folk det. Folk i cirklen. Ikke? Altså, hvis man er sådan lidt in the know, så kalder man den for Blood Side of the Mall. Altså, fordi altså, det er det, den hedder. Det er sit eget værk. Det, sådan, det bliver en helt ny film, hvis man ser det med Pink Floyd Dark Side of the Moon spillende. Nu dør jeg. Men grunden til, at det var sådan en god oplevelse, det var fordi, at jeg sad, det var med min ven, jeg så den, ikke? Og så sad vi begge to hele de halvanden time, hvor lang en film er. Og så sad vi bare sådan i spænding og prøvede at sådan virkelig sådan at lægge mærke til, hvor det lignede op, fordi vi har ikke sådan... Jeg havde hørt nogen af sådan myterne sådan, det ligner op perfekt, når han gør det her, og det ligner op perfekt, når han gør det her, ikke? Men det var første gang, vi kendte ikke alle myterne på forhånd næsten. De fleste af dem. Så det var en virkelig spændende oplevelse. At se det. Og så når der faktisk skete noget vildt, så var vi sådan, oh my god. Og du fucking sygt, det er ligesom at se en fodboldkamp. Altså... Hvilket jeg aldrig gør. Men det burde jeg måske, fordi det var fucking sjovt. Og hvis det er lige så sjovt som at se Blood Side of the Mall, så kan det godt være, at jeg skal begynde at være fodboldfan. Bum. Nøj, jeg havde ikke troet, at gamle sackmester ville klare det. Det havde jeg heller ikke. Ludvig, nu er du fjollet. Jeg troede på dig. Mange tak, lille ven. Velbekomme. Jeg får en fiskekonstellation og en modellervoks, som er blå, og en flaskedreng... Nu har jeg ikke læst. Hvis det bare var 1% mere, så ville jeg få 69%. Du er for sjov. Det var meget komisk. Hvor i alverden er Avalons centrifuge? Det finder vi ud af lige om lidt. Hvad er det, vi skal have? Vi har en klo. Vi har en klo. Så skal vi hoppe på hans bi. Tilkald transportkapsler. Transportkapsler med shockbot forstærkninger. Javel. Sergeant Avalon. Kan vi gøre et eller andet? Det kan vi ikke. Oh.
Hvad er det nu, det der mobilspil hedder, hvor det er sådan ligesom Flappy Bird, men det er lidt mere fysiksbaseret. Det er faktisk mega sjovt, jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Jeg har lyst til at sige Badlands, men det tror jeg er noget andet. Det der, hvor man spiller som sådan en sort pelsdyr eller sådan noget. Det minder mig lidt om det her lige nu. Sådan, let's go. Vi kan komme derop. Oh, nu kommer vi. Negativitronen har ikke en chance mod vores positivitronstråler. Kraften godt sagt. Fik en cirkel. Cirkel med ting. Hvorfor? Altså det... Hvor vildt er det lige at få en cirkel? Altså til alle jer, der ikke har spillet... Til alle jer, der ikke er sygt Little Big Planet entusiaster, så... Altså man kan bare lave en cirkel i hvilket som helst materiale man har lyst til. Altså det er ikke så vildt at man får en cirkel. Hvis det var et klistermærk, så er det måske, hvis det er bare sådan et objekt som du bare kan placere som der en cirkel. Altså det kan jeg selv lave for helvede altså. Det var ikke sådan en mærkværdig præmiebobble. Vi hjælper dem med at skyde tingene. Er det Avalon? Nej, det er ham der gutten. Ham der var mentalt alternativ. Nej, de gad ikke at vente på, at vi så samler præmier op. Hvordan? Snusen kommer man derned. Det var sådan, der man gjorde. Okay. Prøv lige at vente. Så de kan gøre det rigtigt. Prøv at se her. Nej! Åh, du er tæt på. Jeg vil virkelig gerne have det der smil der, det der anime smil. Det der anime smil for helvede, mand. Det rammer hårdt. Fald ud. Sådan. Kræft på gun. Nå. Al den indsats for ingenting. Hvad fanden det for noget? Nå, okay. Det var ikke muligt at svare. Det lignede sygt meget, det var muligt, men det var det ikke. Prøv at se her. Så gør det sådan her. Okay, få noget for den. Let's go. Nå. Jo. Nej, for helvede. Hvor er der noget? Altså... Vi kan høre noget, hvis vi trykker på knappen. Jeg ved ikke, hvad der gør, når vi trykker på knappen, men det gør helt sikkert noget sejt. Nå, så kan sackbutterne komme herover. Eller hvad, hvor er de egentlig henne? Spørger jeg lige. Jeg er faktisk ved at blive lidt bekymret, jeg ved faktisk ikke, hvor sackbutterne er henne. Har vi efterladt den? Eller sådan noget. Det har vi sgu. Eller hvad? Håber det. Nå, skal jeg have dem her ned. Og så over til sackbotterne. Nej, det skal jeg ikke. Det ved de ikke. Så jeg prøver.
skal bare ryge igennem. Hvad hvis jeg får jer tæt på her? Og så dræber jeg nok mig selv, men det gør ikke noget. Nå, okay. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal gøre her. Nå, for helvede. Skal jeg herop? Hvad skal der, hvis jeg går helt herop? Hvis jeg virkelig fucking laver gamertricks her. Nej! Jeg vil lige dø. Hvor er min sackbutter? Altså, jeg skal jo have min sackbutter herovre, så de kan skyde den der dims. Dimmelim. Det her, det er lang tid siden. Ved du, hvad jeg skal, gangster dog? Homeboy. My man. Skal jeg tiltrække den herover? Og så gå herind. Eller hvad? Jeg har ingen idé om, hvad jeg skal. Det er... Skal jeg google en walkthrough? Til Little Big Planet? Jeg overvejer lidt, at det kan være, altså Little Big Planet kan godt være lidt glitchy nogle gange. Det kan godt være, at jeg bare skal starte forfra. Måske er alle mine sackbutter forsvundet. Det tror jeg sgu det er. Ved du hvad? Ved du... Ah, for helvede. Spil igen. Prøv igen. Den her gang, der holder vi øje med vores sackbutter. Nej, der er... Det er dagen, du er som rigtig, der ikke er noget tid at spille. Derfor skipper jeg alle din dialog. Speedrun, vi har ikke tid til brønne over. Vi skal bare skynde os. Så. Så den gang, der passer vi på vores sackbutter. Nå, prøv lige vent, prøv lige vent. Okay. Så hvis jeg faktisk fokuserer på noget andet end præmiebobler, så trykker jeg, det kan se, hvad jeg gør. Prøv at se. Jeg skal virkelig sådan... tænke som en sackbot. Det er virkelig sådan, livet fungerer. For helvede! Jeg kan også bare gå herovre. Det er nemmere. Det er faktisk... Hvis jeg skulle speedrun, så ville det nok være smart at gå derovre. Bum. Easy. Nu holder vi øje med vores sackbutter, fordi det var omkring her, det gik galt. Okay, okay. Bum. Og så går vi herind. Og så tager vi den her. Trækker den ned. Og så dør de ikke. Gæt af på. Nix. Og jeg skal lige passe på, jeg ikke dør selv. Sådan der. Sådan. Og så laver jeg en bro til mine sackbutter, som... Og så håber jeg, at de ikke dræber sig selv. Sådan der. Nemt. Jeg tror, de havde hoppet sådan ned i ilden eller sådan noget. Nok det, der var sket. Skud. Kom så. Boom. Og der var ingen der... Nå, der var en, der døde. Det kunne jeg ikke rigtig gøre noget ved. Det er altså, krig, det er en fucking hård ting, altså, så der... der er man aldrig sikker på, om man kommer til at se moden stop. Det er meget hårdt. Det var ikke... Altså... Det var sarkasme i kontekst, men altså, jeg mente det, jeg sagde. Så det er ikke sådan, at jeg ikke siger, at krig ikke er hårdt eller hårdt, eller hvad?
For helvede, han kan gå ind i den samme. Jeg er sådan en lille, sådan en plankton. Jeg er sådan en lille plankton, der bare sådan reagerer på instinkt. Sådan en lille amøbe. Nu når vi snakker om amøbe, har I nogensinde set live filmen? Det er en fucking god film. Det er sådan det mest uhyggelige film, jeg nogensinde har set. Jeg har ikke engang set den færdig. Jeg har bare hørt. Jeg så den sådan halvvejs, sådan kvart igennem. Og så sådan, der er det simpelthen for uhyggeligt. Og så og så min familie den senere. Hvor jeg ikke så med. Og så fortalte de den om bagefter, og så var sådan, damn. Det er nogle fucking uhyggelige emner, der sker i den film. Og igen, jeg skal fucking passe på, at mine sackbotter ikke dør, når jeg ikke kigger på dem konstant. Det er meget svært at undgå, nemlig. Vi er i en krigszone. Det er nu, vi må stige ned i mørkets hjerte. Hvad i alverden er Avalon Centrifuge? Når det er, hvor han er? Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg ved ikke, hvor han er. Men da vi er allerede færdige med kampagnen næsten. Er kampagnen ikke lige så hurtig som eller lige så lang som etteren? Jeg synes, etteren den tog fucking lang tid. Ærligt talt. Men det var også lidt lidt anderledes gameplay-mæssigt. Eller var det? Altså fordi, det ved jeg ikke. Jeg synes lidt ved planen, som har gået. Der kun var sådan 3 streams. Og det tog mig virkelig mange streams. At der tog mig sådan 6 streams måske, at færdiggøre etteren. Men der var der også YouTube streams, men jeg ved ikke, om det har gjort en forskel. Så jeg ved det ikke. Nå, okay. Oh, nej. Sådan der. Sådan der. Easy. Vi skal have alle præmieboblerne. Jeg ved godt, lige før så sagde jeg, at hvis vi ikke fokuserer på præmieboblerne, så vinder vi. Og det kan selvfølgelig være, at vi ikke er garanteret, at vi vinder. Hvis vi sidder og leder efter de her præmiebobler her. Men I ved hvad, i det mindste så prøvede vi. Hvis vi ikke samler præmieboblerne også op, så kommer vi til, at vågne op. Jeg ved ikke, hvorfor siger vi hele tiden. Men det er fordi, det er sådan et fælles eventyr, jeg har med jer. Men hvis jeg ikke samler præmieboblerne op, så kommer jeg til at fortryde det. Sådan midt om natten, når jeg ikke kan sove, så kommer jeg til at tænke, hvorfor fanden var det ikke at samle den her præmieboble op? Altså, mit liv ville have været så anderledes, hvis jeg bare havde taget 2 sekunder om at samle en præmieboble op. Hvad er det, jeg skal med den her? Haha, det er kraftedet med. Det var faktisk rimelig vildt. Ha! Lige tid nok til at se min heroiske flugt. Nå, han er blevet taget til fange. Det er det, der foregår. Okay. Han er blevet taget til fange. Scooby-dooby-dum-dai-dee-bee-dee-bee-dee-dum. Scooby-dum-dum. Nej, det er den onde robot, der spiser ham. Robot King Kong. Vi skal passe på, at vi ikke bliver trådt over tæerne. Vi bliver trådt over tæerne af tæerne. Der er tæer, der træder over vores tæer. Fucking sygt. Prøv at se lige. Jeg skal lige have den her. Problem. Oh my god, det er ligesom den der boss i Mario Galaxy 1. Som også er et fucking godt spil, men jeg har allerede spillet det, så gider jeg ikke spille det på streamen. Det.
Var det bare... Nå, det var sådan et lens flare. Ej, hvor sjov. Ej, hvor sjov, de laver et... Åh, hvad, så kan man sidde? Så kan jeg sidde og bruge et lens flare i min Little Big Planet-bane. Hvorfor har jeg aldrig gjort det før? Sgu da mega smart. Det sgu da mega smart. Hvorfor har jeg ikke tænkt over det før? Ej. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er så begejstret over, men altså... Så kan man sidde og lave grafikker og sådan noget. Så, altså prøv at se, hvis man opererer sådan programmeret et lensflare-system i Little Big Planet. Det ville sgu da være fucking sejt. Det ville være rigtig sejt. Den er god med dig. Og så ser man sådan bevæger sig, så det er så realistisk ud i forhold til solen og sådan noget. Det ville sgu da være mega smart. Jeg afledte blot bestets opmærksomhed, så du kunne sætte det afgørende slag ind. Det er delen, du skal godt klare. Avalon, foreslår du, at vi arbejder sammen som et hold? Halløj! Snask. Nej, tak. Nej, fordi det er en dripstream. Så jeg skal være drip. Min far, han spurgte lige, hvorfor jeg har min jakke på. Hvilket er et færdigt spørgsmål, men så forklarer ham. Det er en dripstream. Og drip, det skal der være plads til i dette samfund. Så jeg laver sådan få små hop der. Wee! Jeg er sådan... Ikke for at sige... Ej... Skal jeg sige, jeg er sådan et... Sådan homo hop. Hæng? Det er sådan, jeg lyder. Jeg ødelægger mine fucking sticks. Langsomt. Og det er fordi jeg trykker spil igen. Prøv lige at vente. Det var en fejl. Spiller vi bare den samme bane igen. Det gider jeg ikke. Hvor i alverden er Avalons centrifuge? En humlet bivirkning. Hvad er klokken? 20:58. Vi skal dybt ind i hjertet af negativitronen. Stig op på dine noble ganger og før an mod ærens porte. Åh, hvad? De har puttet sådan en filter på. Ej, hvor sejt. Ej, det er ikke sejt. Det er kraftedeme sejt. Det er kun fantasien, der sætter grænser i Little Big Planet 2. Little Big Planet 1, der er det også spillets sådan systemer, der sætter grænser. Men i Little Big Planet 2... Det er der. Der er det virkelig. Der er der ingen grænser ud over fantasien selv. Det er lidt at lære, men svært at mestre. Ligesom Raid Shadow Legends. Som er sponsoreret. Jeg mener stadig, at jeg er sponsoreret af dem. Det kan faktisk godt... Altså, det putter ikke den der... Altså, den putter ikke de der reklamer op i min chat mere, så jeg ved ikke, om det er meningen, jeg stadig skal... Nej, det er det faktisk ikke. Nej, det var det var 3 dage, hvor den der bot skulle køre. Og én sponsoreret stream. Nej, men jeg må faktisk... Jeg må ikke sige detaljerne. Helst. Så den sætning afslutter jeg lige med det samme. Dejlig vejr i dag. For helvede, jeg kan komme forbi. Ja, sådan der. Jeg bliver nødt til at tænke det.
Oh shit. Var det en Overwatch reference, at jeg sagde tank? Det kan I, det må I, det er op til kunstnerisk. Hvad fanden hedder interpretation på dansk? Det kan man... Hvad fanden... Åh, kunstnerisk... Opfattelse, er det ikke op... Nej, det er ikke opfattelse. Hvad fanden er det, interpretation hedder på dansk? Undskyld mig. Helt ærligt. Åh, hvad fanden er det der for nogle mærkelige mønster? Sgu nogle sjove robotter, det der. Den lyd, den klingede sådan rigtig meget i mine ører på sådan en mærkelig måde. Jeg lavede den. Nej, jeg kan ikke lave den igen. Der var en eller anden måde, den måde jeg bevægede læberne på, det lavede bare sådan virkelig... Sådan skar virkelig igennem mine ører og ørebøffer. Bruger folk, siger, er der stadig folk, der siger ørebøffer, når de refererer til hovedtelefoner? Eller er det sådan et gammelt udtryk? Eller måske refererer det mere til høreværen? Så der svarer jeg nok lige ind på mit eget spørgsmål. Jeg skal fucking skyde for den der den. Væk mand. Skål. Bop. Jeg kan godt lide det her blokke her, det er sjove. Det er sjove skud. Åh, jeg skal lige snige den her. Ah, okay. Fuck. Shit. Jeg ved ikke engang, hvad jeg missede, men det var helt sikkert noget virkelig sejt noget. Det var helt sikkert bedre end sådan en udformning af en cirkel. Jeg ved ikke, hvad jeg skal skyde på. Det er 100% de der lyserøde ting, ikke? Det ser ikke rigtig ud til at have nogen effekt. Der sker ikke rigtig noget. Ja, jeg skal dele det ud, men pas på dem her. Hvad er det, her minder mig om? Det minder mig om en eller anden gamerfilm. Jeg ved ikke, om det er Tron, eller om det er Blade Runner... Ikke Blade Runner... Ready Player One. Eller et eller andet. Der er en eller anden film, hvor der også er sådan nogen, der bare sådan rykker rundt. Træningssko, light speed, pandas hat. Jeg har en veninde, hvis skemanavnet er panda. Det er sgu sjovt. Det klipper jeg lige ind. Når jeg klipper det, så siger jeg lige hej panda, fordi jeg kommer til at sende den til dig. Bum. Dilludit. Do. Er det her den sidste? Jeg tror faktisk det er det sidste bane lidt på plan 2, og så det tog kun 3 streams. Det er meget tilfreds med. Det tog 6 streams at færdiggøre Last of Us 1. Så det er jo vildt. Prøv at se, den sidder der, er det sådan rigtig... sådan en kerne af ondskab. Der er ikke noget liv, der kan gro herinde, fordi... sådan... der er for meget ond energi. Der kommer negativ i tronen. Og dræber os. Det er virkelig vildt, hvordan de har fået dem til at løbe, de der sackbotter der. Vi vil bare sådan hoppe op og ned sådan. Kan du se det? Ingen. Ja. Det er sjovt. Sip! Åh, nej, nu bliver det vildt. Og du har fucking sparet dem op. Din lille frækkert. Okay,
Jeg venter lige til du er færdig, så jeg kan gøre det hele på, så jeg kan holde styr på tallene. Okay, det var det. Okay. Så siger jeg 1 2 3 4 5 6 7 8 Bum. Der var der 8 sips af Danny Moneybags approved. Næste drik Blue Kill med Sport Lemon & Lime. 0% sukker og 0 kalorier. Boblende frisk sportsmag. Der har I simpelthen det. Der var ingen tips. Og jeg er sådan lidt bange for, at du har sådan det kun var halvdelen af dine sips. Og så lige om lidt, så sipper du sådan 7 sips igen. Nej, det gjorde du ikke. Okay. Og jeg skal op på den anden side. Det er det fucking final boss, og jeg sidder og snakker Blue Kill, altså jeg burde være sygt begejstret. Vi er kommet så langt i vores liv i denne gennemspilning. Det er så trist at se det, at det skal være over så tidligt. Oh nej. Jeg er faktisk ikke. Det kan godt være, fordi jeg er dødtræt og har været til konfirmation i dag, men jeg er ikke så vildt begejstret med Little Big Planet, som jeg måske var sidste stream. Det tror jeg bare whatever, jeg er sådan lidt. Altså jeg har allerede lavet en. Jeg har været lidt randy i dag. Jeg randy allerede om Overwatch 2. Og lidt før det, så randy jeg om et eller andet på en Discord server. Så jeg er lidt i et Ej, hvad snakker jeg om? Jeg skulle da i mega glad humør, men jeg er i sådan lidt sådan autisme humør. Ikke? Jeg ved egentlig ikke engang, hvad jeg skal snakke om. Det var en god stream, det her. Sådan der. Nu dør den. Nå, okay, jeg tænkte lige, der var en til, men det var der ikke. Skal vi tage det her fucking hamsterhjul her, ja. Ej, jeg skal totalt vise det til hende pigen, jeg kender. Som er sådan sygt glad for sin marsvin. Ej, prøv at se. Jeg vil ikke sige dit navn, men prøv at se. Det er ikke på skærmen lige nu. Jeg klipper noget lige om lidt. Nej, er så marsvinet væk? Hvad fanden er det for noget? Cringe. Helt ærligt. La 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 la. Hvad skal jeg? Nå, jeg skal derover. Nej, for helvede, jeg missede stener, altså. Jeg stener, fordi jeg har røget så meget weed. Jeg ryger rigtig meget weed hver dag. Hoho. Weed. Kom nu. Hvad gjorde han det så for mig? Nå, det gjorde han ikke. Okay, jeg får stadig lov til at trykke på den der boble der, det gør han. Det er den bedste DVD at spille. Det er ligesom at presse bumser. Det er rigtig tilfredsstillende. Det er sådan cirka en samling mængde tilfredsstillende. Jeg ved ikke hvorfor jeg lige dræbte mig selv, det er sådan lidt mærkeligt. Lalalalala. Prøv at se her. Det er den lyd, den laver, når jeg prikker en bums. Og så går det ondt i min kind. Eller i min næse, eller hvor fanden min bums er. Jeg har ikke engang prøvet, at der var en bums inde i min næse. Det var meget irriterende. Det var meget svært at få ud. Jeg har også prøvet, at der var en bums på min ryg. Det blev meget overrasket over. Jeg troede kun, de kunne være i ansigtet, og så fandt jeg kraften med en bums på min ryg, og så var sådan, hvad fanden.
Og jeg fandt den kun fordi jeg så og prøvede at sove, så kunne jeg bare sådan mærke noget bumseagtigt på min ryg. Og så var sådan, hvad fanden. Jeg behøver ikke engang at ligge under dem der, jeg kan bare hoppe på dem. Skud der. Nå, okay. Nej, nu når vi det ikke. Kan vi nå det? Sådan der. Skal jeg så herned? Nå, han peger lige dernede. Okay, det er godt. Kan han lige gøre det. Åh, hvad så sidder jeg og hopper rundt i... i tingen. Kommer negativ i troen og spiser mig. Nej. Ikke al den negativitet. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg samle de ting, han tager op? Eller hvad? Jeg skal nok vente på, at han gør et eller andet. Jeg tror ikke, jeg kan samle dem der op. Det kan jeg ikke. Det ved jeg allerede, jeg ikke kan. Eller måske kan jeg. Nej, det kan jeg ikke. Okay, jeg har prøvet det lige. Det kan jeg ikke. Oh. Jeg skal passe på, at jeg ikke dør nu. La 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 la. Det er sådan... lyder som sådan en nationalsang der. Det kunne sagtens, hvis der var et lille big planet land, så ville det her være nationalsangen. Åh, jeg kaster en kage ind! Jeg kaster en kage ind i deres mund. Nå, fuck, det var ikke det, jeg skulle. Nå, fuck, nå, shit. Jeg troede, jeg skulle kaste en kage over på den der, det skulle jeg ikke. Fordi kagen var så positiv. Og det kan negativt troen ikke holde til. Det, jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det igen. Det var lidt dumt. Ja. Hvad? Så skal jeg gå igennem alt det der igen. Hvad fanden er det for noget? Ej, det er også fair nok, fordi det var sådan lidt dumt misset. Altså, hvad fanden er Haha. Kom så. Vi skal have den der småkage der. Hvordan fanden? Er der en måde jeg kan lægge den ned på? For helvede. Det er bøvlet. Skal jeg ikke samle den op? Jeg skal forbi. Ej. For sent om aftenen til det. Hvad fanden er det for noget? Det her. Jeg har forstået spillet sådan 2 minutter af min tid. Den her stream kunne have været 2 minutter kortere. Det er sgu ikke okay. Jeg ved stadig ikke, hvad jeg skal gøre. Det er det der irriterende. Skal jeg hoppe oven på kagen? Hvad skal jeg med mine hænder? Hvorfor fik jeg de her hænder? Altså... ja, nu kommer de der 3 store. Wii. Det var 4 store. Så, nu prøver jeg bare at hoppe oven på kagen. Okay. For helvede. Oh! Nej, okay, lad os prøve den næste kage. Måske virker det med den anden kage. Okay. Nej. Hvis jeg lige kan rykke den over. Nej, for helvede! Det var min eneste 2 kager. Holy shit, så skal jeg gennem det her igen. Jamen, hvad er det for noget? For helvede, mand. Det kan ikke passe, det er det, man faktisk skal. Hvis det er det, man skal, så
Altså, det vil også... Det vil blive meget skuffet over. Hvis jeg... Når jeg stopper den her stream, så googler jeg om, hvad fanden det var, man skulle til den her. Og hvis det ikke er det... Så... For det første, så bliver jeg skuffet i mig selv. Men så bliver jeg meget... Jeg var også meget let over, at det ikke var det, man skulle. Fordi det virker sygt bøvlet. Sådan musikken kan ikke engang følge med. Den har loopet sådan 4 gange. Så. Hop op på den her. Sådan! Jeg tror, jeg har uendelig liv her. Okay. Hva? Jeg troede bare, jeg kunne få lov til den anden med det samme. Det kunne jeg ikke. Det gider den simpelthen ikke. Okay, jeg troede, vi ville være færdige nu, men det skulle bare være ikke. Yes. 2 3 4. Nej, okay. Ja, så går den derover. Kast en kage. Så går om på den. Gå op. Nej, for helvede. Okay. Forsøg nummer meget. Hvor lang tid har den her boss fight varet? Holy shit. Jeg har ikke engang flere liv tilbage nu. Hvor er den her skide langtrukken boss fight? Kom så en bil, hvis jeg kan klare den. Holy shit. Så! Nu vinder vi. Ja, nej, jeg skal ikke jinx det. Måske vinder vi. Det vil tiden vise. Sådan der. Ej, jeg skal ikke dø. For helvede. Oh! 5 minutter er mit liv spildt. Jeg gider ikke se den der igen. Spring over. Shut up. La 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 la. Yes. Jeg har hørt den lydeffekt så mange gange. Haha. Så yes. Vi skal op. Nu kan jeg speedrun. Nu ved jeg hvad foregår. I know what's up, homie. Og så går vi herind. Nå, okay, det vil den ikke lade os. Anden forsøg. Giver ingen fuck. Hvor mange liv havde jeg der? Er der ikke nogen, der kan tælle det? Fordi det var virkelig mange gange, jeg døde. Jinx. Så var jeg over. Åh, det er sådan. Jeg skal ikke engang herover. Jeg skal kraftedeme lige mand op, altså helt ærligt. Bum. Går vi videre? Okay. Anden sidste liv. Det kan vi godt. We can do it, homies. Det var for da du dræbte min familie. For at underholde mig selv, så tænker jeg, at jeg vil lave en one-liner, hver gang jeg rammer ham. Nå, jeg tror, jeg skal videre. Der var nok noget, hvis man gik videre. Ja, sidste boss, jeg har været ved den her bane i 10 minutter nu. Fordi jeg ikke kunne finde ud af, hvad jeg skulle ved sidste del. Det er fuldstændig, det er sidste boss. Stream kunne have været 20 minutter kortere. Og jeg kunne have gået i seng. Altså, men jeg bliver nødt til at klare den her. Jeg kan have en mega akavet stream, hvor vi færdiggør Little Big Planet i de første 10 minutter. Og så er sådan, nå, hvad skal vi så lave? Agtigt. Altså, hvad fanden er det for noget? Kræfter mig okay. Bum! Altså... Men den her runde bliver nok
Ja, det tror jeg. Fordi jeg skal i skole i morgen og sådan noget. Så vil jeg gerne være udhvilet. For... okay. Nå, så dræbte jeg mig selv. Jeg hader den her boss fight. Ærligt talt. Sidder Botley egentlig stadig og streamer Super Mario 64? Bare nysgerrighed. Så kan det være, at jeg skulle blive et ham. Sådan der, vi kan gøre det et forsøg. Bum, et hook. Det var for da du kaldte mig en dum skid eller noget. Og så... jeg ved ikke, om du bare har det, så jeg vil lave en one-liner til hver hit. Batteriniveauet til controller 1 er lavt. Hvis vi løber tør for batteri... holy shit. Jeg klarer det heller ikke særlig godt, altså. Sådan her. Bum. Hvis vi løber tør for batteri med i den her boss fight her. Prøv lige at vente. Det er sjovt, fordi PlayStation 3-controller, de bruger ikke engang sådan en standard HDMI-kabel. De bruger sådan mærkeligt... USB, whatever... noget. Prøv lige, brug sådan en mærkelig tyk ind på sig her. Jeg får den lige øje. Prikker lige kameraet. Hvad betyder det? Betyder det, at jeg er død? Det gør det ikke. Okay, jeg er klar. Nu er der lige. Dykke. Og vi tager den anden vej nu. Det her, det var der, jeg var stuck ved. I... 10 minutter, tror jeg, sidste gang. Nå, okay, den viser mig bare lige, hvordan jeg skal gøre det første gang. Bum. Jeg har allerede lavet så mange kommentarer om den her, altså boss fight. Jeg kan ikke lave flere. Jeg har ikke mere at sige. Sådan der, nu kommer kagen. Få den klar. Bum, det var for da du sagde, at jeg lugtede tis. Det var derfor, jeg tøver dig. La la. Det her var for da du kaldte min mor fed. Det gjorde han engang. Det var meget akavet, fordi min mor, hun er ekstremt tynd. Hun er faktisk så tynd, at hun bliver kaldt tynd nogle gange. Og det er ikke så... det lød mere bemærkelsesværdigt i mit hoved, men altså... det er derfor, det er så vildt, at han står og kalder hende fed. Altså, hvad fanden det for noget? Jeg skal klippe det der. Ah, okay. Så! Nu vinder vi! Nej, jeg må ikke være kagen om! For helvede, jeg vender kagen om! Til at vælge den sydlands. Så. Er det den sidste? Ej, det æder mukke mig tæt på. Jeg tror, den næste det er den sidste. Han har heller ikke nogen... nogen bumser i hans... Nej, det har han faktisk. Han har en bumser i højre side. Hans højre side. Du.
Nu skal jeg virkelig kigge på skærmen. Jeg skal ikke sidde og kigge på chatten som en... som en... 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 en wussy. Lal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 a. Sådan! Var det sidste? Jeg håber ikke dør. Vi gjorde det. Det var for den gang du stjal min parkeringsplads. Det gjorde han også en gang. Han er en kæmpe røvhold. Han er negativ citron og sådan. Lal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 
bare. Gennemfør historien! Eller nej, er det et kostyme, så jeg kan klemme ud som Sackbot? Og hvad? Jeg kan klæde mig ud som en Sackbot. La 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 la. Hvorfor har jeg egentlig kun Kalle og Avalon? Er det fordi jeg præsterer rigtig godt i de baner, eller hvad? Undskyld, lige se hvad der sker. Nej, eller det er ikke nej. Yay! Så dør negativitronen og al negativiteten i Little Big Planet Cerebrumstrengen. Det er egentlig meget sjovt, men alt Little Big Planets dialog er meget sådan, de bruger nogle meget store ord til det. Og det er fucking fedt, fordi det er fucking børnespil, og så sidder de og bruger ord som fucking Cerebrumstrengen. Og vi gjorde det ved at arbejde sammen. Mental alternativ. Kom så, venner. Så går vi hjem. Ja. Jeg kan faktisk huske første gang, jeg hørte ordet mental. Det er lidt mærkeligt. Jeg var 10 år gammel, og det var da vi... Hvad fanden er vi her om nu, jo? Puff. Okay. Det er ikke, hvorfor jeg kan huske den interaktion. Oh my god, nu blomster der jordkloder på Little Big Planet-planeten. LBPP. Du skal ikke tage for let på dine håb, idéer og fantasier. Hvis jeg skriver LBPP på et eller andet chatforum på nettet, så tror folk, det er et eller andet LGBT noget, men det er det ikke. Det er bare Little Big Planet-planeten. Til det fantastiske, svimlende vidunderplan. Så kommer alle drømmene tilbage. Helt mageløst. Og måske vil du møde dem igen. Ej, for guds ud. Du besøger Little Big Planet. Det er så smukt. Jeg får ærligt talt guds ud. Jeg kan mærke det på min hud. Holy shit. Det er så smukt. Godt spil, 10 ud af 10. Dedikeret til vores familie. Ah, nej, faktisk ikke 10 ud af 10. 9 ud af 10. Det er lidt buggy. Den sang, jeg kan huske. Den er god. Vi skal lige have musikken. Det var så Little Big Planet 2. Da jeg spillede Last of Us, der kiggede jeg også på creditsene, så det gør vi også den gang. Ej! Den her sang kan jeg huske virkelig godt. Jeg har helt klart, den er kommet fra Little Big Planet. Jeg står der ikke, hvem der har voice-acted dem alle sammen. Det håber jeg, det gør. Det kan jeg huske, vi undrer os over, hvem der har voice-acted ham, der er kalendermanden. Det er derfor, han hedder Kalle, det hedder, fordi han er en kalender. Voice-acted. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er jo på engelsk. Hvad hedder de danske voice-actors? Og det er også skidesvært at finde ud af sådan noget, fordi man kan ikke engang gå ind på IMDb og tjekke det. Det ved jeg ikke, hvordan man gør med hvordan man får de danske stemmer. Ej, så har de tegnet noget mærkeligt på Kalle. Ej, det er sgu frækt. Fucking gamer musik. Matt Lusasso har arbejdet på det her spil. Kræftende godt lavet, Matt Lusasso. You go girl, you go man. Sam Bennett. Han var senior community development manager.
det er godt. Og Ken Miyake, han var director Online Technology Group. Og oh shit, det er min pillerarm. Jeg tager bare min piller efter at jeg har stoppet streamen. Prøv at vende. Sådan der. Vi skal simpelthen, vi kan ikke bare færdiggøre spillet uden at se creditsene. Det vil være sådan lidt ud af respekt-agtigt. Altså prøv at se, hvis du har lavet spillet, og så sidder folk og spiller de spil uden at læse alle creditsene igennem. Nick Wilkie var NTT lead tester. Cesar Recibo var localization testing leads. Sip. Det kan vi godt. Nu laver det sådan en smør igen. Okay. Gør mig klar. Jeg skal lige virkelig synge så meget spørgsmål, som jeg kan, så min mund er så tør som muligt. Okay, 5 sips. En. To. Tre. Fire. Fem. Seks. Syv. 8. Hvor mange har du postet? Det var 8, ja. Okay, 8 sips. Ej, den sidste var lidt svag, problem. 8 sips. Så er Daniel Dusma også hydreret. Det er 8 sips, det der, ikke? Ja, det er det. Hvis det ikke var for Peter Kamps, så vil Little Big Planet ikke have mistet Network and Security. Det er godt, han hjalp Media Molecule med det. Tak til Robert Bennett. Er han ikke blevet nævnt før? Jeg tror, han er blevet nævnt før. Der er mange Bennetts. Og Denny. Sådan, Michael Denny. You go, girl. You go, man. Gary Barth. My homeboy. Han får lige en high five igennem skærmen. Det får jeg andre også, fordi så med. Prøv lige. Gør I det klar? Lige om lidt, så vil jeg high five skærmen, og så vil jeg have alle sammen high five af mig. Jeg har altså high five af skærmen fysisk. Og I behøver ikke røre ved den, hvis I ikke har lyst til at skrive af skærmen. Men jeg vil bare have, at I sådan high five, at lave en high five bevægelse af en eller anden form, ikke? Okay, er jeg klar? 3, 2, 1. Ej, for helvede. Ej, det var en dumt green screen high five, det der. Jeg skal lave en ordentlig en. Og der. Er klar? 3, 2, 1. Kunne I føle det? Kunne I føle high five'en? Det håber jeg kun. Hvis det ikke var nogen af jer, der lavede high five'en, så bliver jeg meget sur. Det er kun gangster, der bliver sådan noget. Jeg bliver meget skuffet, hvis du lod mig hænge. Det tror jeg også, Shiro Kawauchi vil være, hvis han så har lige nu og så med. Og Ewing Wing Chin. Og Young Hyuk Charles Chang. Og Ki Bong Kim. Og Sung Min Kim. Og Tao Min Kim. Og Hye Hyun Woo. Og Young Shin. Og Su Wa Chun. Og Zhu Yu Shen. Yao Yang Hung. Ronda Wang. Og Ronda Wang. Det er hans. De har det samme navn. Osamu Fukuya. Kaichiro Suzuki. Yasuko Ni. Saiso Koto. Ryuhai Minora. Jeg tror alle sammen, de ville være lidt skuffet, hvis de vidste, at du lod mig hænge. Hvis du lod mig hænge, altså hvis du har high five skærmen, så synes jeg, at du er sej. Og så får du et lille kys. Et lille kys. Jeg vil kysse din pande, hvis jeg sad foran dig lige nu. Ej, hvad? John Hurlbut? Hvad? Er det sådan ham, der kom med ideen, eller hvad? Eller? Han døde 2 år efter, den originale kom ud. Hvem fanden er John Hurlbut? Prøv at vende. Ej, jeg venter lige med at google indtil. Jeg skal huske navnet. John Hurlbut. Hvad bliver det næste gang? Jeg tror, det bliver. Altså, men det bliver jo nok ikke Lego Racer. Crazy Frog Racer. Ja. Crazy Frog Racer 1.
skal vi, det skal vi i hvert fald spille næste gang, fordi der er min PlayStation 3 kommer, så kan jeg skifte den her gamle en ud. Prøv at se, den har kun to USB-porter, altså fandt det for noget. Er det for noget fattig røv PlayStation 3, altså helt ærlig. Prøv at se den. I kan ikke se USB-porten, men den har kun to, og det betyder, at den ikke er bagningskompatibel. Altså, helt ærlig. Hvad er det for noget? Så det må du gøre selv. Det bliver på onsdag. Den. Hvad er det så? Så er det den 26. Og hvem skal jeg noget på onsdag? Og prøv lige at være lidt. Det ved jeg ikke. Jeg skriver på onsdag på Discorden, hvis jeg skal noget på onsdag. La la. La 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 la. Det er den anden sang, der spillede i starten. Det er sådan en ny credit-sang. Men den er også god. La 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 la. Er det alle sangene, de giver rettigheder til nu? Ja, det er ikke fucking copyright, alle de her sange her. Jeg bliver... Hvis jeg uploader vodden på YouTube, så bliver min kanal trukket noget. The Go Team, get it together. The Planet Rockers, Badaroo. Trance Møller. Ej, er der en dansker, der har arbejdet på Little Big Planet? Hvem fanden er Trance Møller? Fucking sejt navn egentlig, Trance Møller. Det skriver også det ned på navnet, jeg skal google lige om 5 minutter, når de her credits er færdige. Jeg har fundet ud af, hvem alle de her mennesker er. Og det bliver på den her stream, det bliver ikke efter streamen. I får også... Metal Gear Solid Level... Nå, det er alle de der DLC'er. Ej, der blev lavet så mange PlayStation... Eller Little Big Planet 2 DLC'er, det er helt vildt. Jeg købte dem alle sammen næsten. Jeg har brugt overdrevet mange penge på Little Big Planet DLC'er. Jeg tror, jeg sagde på en tidligere stream, at jeg ikke har købt nogle DLC'er, men det har jeg. Jeg har købt fucking mange Little Big Planet DLC'er. Altså. Ikke er der noget... Eller det ved jeg ikke. Ikke er der noget specielt... Fordi det var ikke sådan gambling eller noget. Altså, der er ikke noget specielt gamer, jeg har brugt mange penge på Little Big Planet DLC'er. Nu skal jeg dele dus med at google... Hvem fanden er John Hurlbut, og hvem fanden er Trance Møller? Anders Trance Møller. Går vi lige over på... Ej, så stopper min webcam kraftedt med dårlig timing. Helt ærligt. Er det det værd for, at jeg skal sidde og rekonfigurere mit webcam, bare så vi lige kan have 2 sekunders sådan googling? Altså, hvad fanden er det for noget? Går vi lige her ind. John Hurlbut. Jeg lige gennem, at jeg kan have webcam lige nu lige meget. Hvem er det? Han er sangskriver, eller hvad fanden han lavede? Hvorfor er han tagget i Little Big Planet 2? Når det bare en, de kendte, eller hvad, som de godt kunne lide? Okay, det er fair nok. The man who earned a job by playing Little Big Planet. No, I was sight. De har hyret 4 folk fra Little Big Planet fællesskabet. Ej, det er fucking gamer. Nå, det er John Beach. Det er ikke John Hurlbut. I was sight. Det er fucking inspirerende. Har I skrevet noget om det? Det har jeg ikke. Jeg kan ikke se chatten lige nu. Det er nok fordi han har lavet en sang til at spille. Okay, det giver mening. Okay, hvad var det? Anders Trance Møller. Det er nok også en sang. Hvem er det? Og er det en dansker, det skal jeg vide. Det er en dansker. Dansk komponist, producer og musiker. Han har udgivet en lang række EP-udgivelser og 4 studiealbum. Det kommer jeg til at lytte til senere i hvert fald. Spændende!
det bliver den stream for den her gang. Tak fordi I så med. Åh, jeg rater lige nogen. Det skal vi altså gøre. Hvad en rate er sådan her. Er Body Life? Body er helt sikkert live. Det er han. Åh, han spiller Papers, please, cool man. Rate ham lige. Vi ses. Følg. My homeboy. Og så slukker jeg min PlayStation 3. Vi har to seere, der er klar til at rate. Og hvad? Det vidste jeg ikke. Held og lykke, farvel.